Velkommen til alle, der lytter med på rejsen. Um, lige nu er jeg hjemme hos en person, som faktisk har fyldt en, en lille smule i min uh, ungdom. og Jeg kan huske første gang, at uh, jeg fik uh, vi, vi havde ikke overdrevet mange penge. Så sådan noget med at have en computer og PlayStation og sådan noget, det var sådan nogle ting, som man kun fik over på klubben. Dem havde man ikke derhjemme. Uh, så da jeg lige pludselig fik et spil med en sport, jeg er intet kendte til. Så kan jeg huske, at jeg puttede uh, Tony Hawk uh, skater ind i min Playstation, og der blev brugt rigtig mange timer. Og der blev også smadret nogle på joystick, fordi når man har lavet sådan en sindssyg combo og man til sidst ikke landede den og fik sin point, så kunne man blive rigtig irriteret. Så hvis uh, hvis man uh, kender Tony Hawk skater, og, og det var alt det her, så uh, kan man godt give min gæst er i dag, og det er uh, Rune Kliffberg. Velkommen til i min øh, podcast, men det var faktisk hjemme hos dig, så, jeg, øh, så du siger jo velkommen til, det er, til mig. Det er mig, der siger velkommen? Nej, hvad hedder det? Øh, nej, tusind tak for, for investitionen til at være med, og øh, ja, men øh, velkommen ind i stuen her. Tak. Så øh, det, det, er bare, det er bare rigtig hyggeligt. Mm, hvad hedder det? Men det er det, jeg kan bare huske. Det, det, var, det var for vildt ting i min ungdom, det her, og jeg var sådan lidt, der er en dansker med. Hvad, hvad, sker der her? Og jeg kan huske, at øh, jeg var vokset et sted, det var sådan et lidt ghetto life, og, og, det første sådan, møde, det kan godt være, det bliver rigtig harsh, det her, men det første møde, jeg havde med skater og skaterkultur, det var jo sådan noget med, når du boede i en ghetto, så kunne du faktisk godt få et tæsk for at have skatertøj på. Jeg ved ikke, om du kan huske det. <laughs> jo, jeg ved ikke, altså, jeg kan godt huske, at der var folk, der sådan ikke synes, at Skatemoden var den fedeste, men ja. man kan sige sådan, igennem mange generationer synes jeg alligevel der var sådan meget trendsættende over for mange altså øh, kulturer og sådan hvordan hvordan ting er nu der var så meget Hiphop baseret i hvert fald i 90'erne sådan skatmoden men man stadig været med til at præge nogle ting og det er lige altså sådan, sådan, sådan som det er nu der er det ligesom blevet sådan, vasket sammen i en stor sådan mm -hmm. øh, hvad skal man sige pørevælling af alle mulige forskellige stilarter, der ligesom bliver, ja. bliver hvad hedder det, taget til sig, og, og sket stilen helt, helt klart værende en af de ting, som man kan se meget, som dominerer meget i gadebilledet, synes jeg. Uden tvivl. Men det er sjovt, fordi vi kom jo fra, jeg kom fra det område, hvor du folk rende rundt i totalt dårlig stil og kæmpe store dunjakker og alle lignende hinanden og sådan noget. Og jeg ved ikke, hvad det var, men noget af mine første møder, det var jo sådan noget med, at jeg gik jo også i noget anderledes tøj, så jeg tog jo min et cap på Og så blev, fik jeg ved Tror du rapper Og så alt muligt andet Og lidt hængebuks Og så var sådan lidt. Den tid og syg Fordi Der kunne du faktisk Jeg har Jeg ikke noget lignende Der han er nu Men mm. dengang så, så fik du faktisk En røv fuld Hvis du lignede en skater <laughs> Hvor jeg kom fra ja. Sådan Hvad Tror du du fucking skater Og sådan noget Så var ja, det ja. bare sådan der Chakalerne mod skaterne Og så folk begyndte jo Sådan der Ikke at klæde sig sådan Fordi sådan det Fik man en røv fuld For at klæde sig på en bestemt måde Og det var også det der er første gang, hvor jeg med skating begynder at tænke, åh, oh, okay, det er spændende det her, det er rebelsk, det er anderledes, de er så ligeglade, de er så bedøvende, de er bare sådan et fuck the system og sådan noget. Og så derefter så kom det her med Tony Hawk, Ottawa, og var så undersøgte jeg undersøgt, sådan, okay, Rune, der er en dansker og sådan mm -hmm. noget. Så jeg kan huske bare, at jeg blev helt vild med det, så X Games, og jeg var helt vild med det, for det var bare noget, der var helt væk fra mig. Ja, ja. Øhm, og... Ja, det er bare for at lige lave en lille intro til, hvordan jeg har det med det, ja, og hvordan ja. jeg har ligesom du har grow up øh, i, i mit liv. Ikke? Ja. Øhm, men altså, lad os bare tage den fra start det er jo, jo rejsen-podcasten, så øhm, du er jo alligevel øh, vokset op ret øh, tæt på, hvor jeg også er vokset op, og hvor mm. er det hen? Jamen altså, øh, jeg er født på Østerbro, ja. og øh, har boet nogle år på Østerbro, men øh, har også øh, boet meget ude i provinsen, øh, Herlev, Rødovre, ja. Øh, og øh, ja, så lidt inde i byen igen. Men Jeg er altid færdig meget øh, i København og så mm. videre, men... Øh, tog du også ja. altid toget ind til København? Ja, ja bestemt. Ja, det jeg gør jeg også. Altid, jeg har altid gået i skole ude i Ballerup, øh, ude, i, øh, ude i Jonstrup. Så uanset hvor jeg boede, så skulle jeg altid, øh, så jeg altid med toget ind til byen og mm. sådan noget, ikke? Men øh, ja, det... Øh, det var nogle, nogle fede tider derude, synes jeg. Hvad hedder det? Synes jeg synes, jeg har haft en fin opvækst, og øh, øh ja, nu lyder det måske ikke øh, så øh, så vildt Og hvad man skal sige, men, øh, men der er alligevel nogle øh, naturoplevelser derude og sådan ude omkring øh, æ, Herlev og Harskov og sådan, sådan nogle steder som øh, hvor jeg færdes meget og cyklede i skole over til Ballerup igennem Harskov hver morgen og sådan på min BMX cykel og så alligevel, så synes jeg, at jeg havde nogle, jeg havde nogle fede år der, hvor at jeg sådan kunne få lov til at være barn og sådan bolde mig og sådan, ja, få, noget, få noget jord under hvis man kan sige det sådan. Mm. Det er sjovt, du nævner det. Det er jo lige præcis 100 meter fra, hvor jeg er opvokset. Ja, jeg er opvokset ja. bagsvær. Ja. Og det har skoven, og Bagsøsø, og mm. hele det område. Ballerup er jo øh, nummer to hovedstad i Europa for serber, ikke? Ja, yeah, okay. Æ, eller <laughs> yeah. montenegriner. Yeah. Så der, der, hvis, du, hvis du kan tale serbisk i Ballerup, så, så klarer du dig ret godt, tror jeg. Ja, yeah, okay. Yeah. <laughs> øhm, hvad hedder det? Hvis vi tager den tilbage. Øh, jeg hører, jeg ser dit interview, og så ser jeg sådan lidt det her med, at, det her med, at din mor, hun studerede i Ballerup. Mm -hmm. Ja. og der var der nogle gange at man skulle ud og ligesom at tage s så kom man desværre til lige ikke at købe en billet og ja. fordi det var en tid hvor at man ikke lige havde alt hvad man måske har nu Ja, på, øh, på kan du huske spørgsmål. det? Kan du erindre den tid? Ja, ja, bestemt. Altså, der, boede vi på, der boede vi på Østerbro, øh, på Gammel Kaldbrænderivej, lige ved, lige ved Nordhavn station. Og, øh, ja, min mor studerede øh, på seminaret ude i Ballerup, og jeg gik også selv i skole derude. Hvad hedder det? Så hver morgen så var det den her øh, halv time, 40 minutters øh, togtur øh, øh, Derud. derude. Og, ja, altså, det, det var jo... Øh, det var sådan... Vi var... Vi, Ja, jeg tror i dag vil man vil kalde det fattig altså mm. det var vi det var vi. Det var en lille lejlighed vi boede i med toilet øh, på trappen øh, altså ude på bagtrappen og så videre sådan en halv etage nede og øh, ikke noget bad i lejligheden og sådan noget så, altså det var ja og ja som du selv er inde på øh, min mor fik øh, bøder næsten dagligt for at <laughs> køre med toget derud fordi hun ikke havde råd til at øh, købe et øh, det ville have nemlig, været bedre en at en været købe måneskort, ikke? fordi et månedskort har jo været bedre end rigtig mange bøder <laughs> ja det er klart kan du følge mig lidt det er klart jo, jo selvfølgelig og så er det var også svært som Men, barn lige pludselig at tage det. Så jeg tænker sådan lidt, ja. hvordan starter skating så i forhold til alt den her? Fordi man hører jo mange gange, at i skatemiljøet er det jo meget sådan, øh, de sorte får, mm. som kommer ind og så mødes i et community. Ja, ja. Sådan æh. var det i hvert fald meget dengang. Ikke? Det var jo før, det var sådan en mainstream kultur, som mm. det er i dag. Ikke? Altså, mm. hvad hedder det? Så... Øh, ja, altså for mig, der var det, der var det gennem en, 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 en som, som havde været en tur i USA, og kom hjem med et skateboard, øh, og så på den måde, hvad hedder det, øh, blev jeg introduceret til det, og så begyndte vi at skate på, på hans board, og vi havde nogle bakker, der lå lige, lige hvad hedder det, øh, lige ude for skolen, og så kørte vi ned af dem, og så prøvede at lære en olie, og sådan nogle ting, og så, jeg ved ikke om der gik et par måneder, eller nogle uger, eller hvor lang tid der gik, men så fandt jeg ud af, at jeg boede faktisk på det tidspunkt, så øh, ret tæt på, øh, på Herlev Skateboard Club, hed det dengang, ja. som, øh, som, Ja, som var et af de sådan, store Københavns sådan, steder, hvor man rent faktisk kunne, kunne skate. Man, man skulle vel betale noget, noget kontingent eller et eller andet, det kan jeg sgu ikke rigtig huske. Men det gjorde jeg ikke? Nej, altså det, det kan jeg sgu ikke huske, det gjorde jeg måske nok, det ved jeg ikke, det er det, det, jeg, jeg sgu hør, ikke lige huske. mange historier om men, skater, de betaler ikke særlig meget. Nej, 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 spring over, hvor, hvor gader er sådan en gang, ikke? Hvad hedder det? Men, men nej, det, det var det der, i hvert fald meget det der sådan rebelske, og det der med at finde sit eget, og noget, der var anderledes, end hvad alle de andre rundt og lavede. Det var det, der ligesom gjorde det, gjorde det spændende for mig, og så var det, altså det utrolig udfordrende også, ikke? Og det er det jo der, hvor man ligesom... Eller for mig i hvert fald, hvor jeg ligesom fandt mig selv, fordi jeg, jeg, jeg fandt de her sådan personlige udfordringer. Og jeg følte, jeg havde gang i noget, hvor jeg også kunne mærke, at jeg blev bedre, og så man, man fik en masse succesoplevelser. Og øh, jamen lige pludselig så blev jeg introduceret til en masse sådan positive ting øh, i mit liv, som måske havde været... Øh, Lidt sværere for mig selv tidligere at få øje på i hvert fald. Mm. Øhm, så, så på den måde, så var, så var øh, skateboarding øh, en super positiv ting for mig. Øh, hvad hedder det? Selvom at man måske blev kigget lidt skævt på, og øh, ja, tøjet var anderledes, og øh, ja, de fleste folk måske øh, øh, tænkte, man var, var en taber, eller du ved ikke, men, men det var jo det, var det, vi kunne lide. Og mm. man kan sige når man har sin egen ting, som andre ikke rigtig forstår, så tror jeg også lidt, at man på en eller anden måde inden i sin egen verden, sammen med sine venner, føler sig lidt hævet over dem, som faktisk ikke forstår det. Fordi mm. man, man, har, man, man har en eller anden forståelse selv om, at det her, det er det fedeste. Mm. Øh, og det er de andre, der ikke forstår det. Det er de andre, der ikke har fattet nu hvor fedt det er. Og det viser sig jo også 30 år senere, at det er faktisk noget af det fedeste, man kan lave, og det, er, nu er det OL og mainstream-kultur og bla, billioner af dollars og alle de her ting. Mm. Øhm, så vi havde jo på en eller anden måde fat i den lange ende dengang, selvom folk rent, synes, vi var nogle tabere, eller så underlig ud. Mm. Så, ja. Snakker om den her skaterklub, ikke? Er der også et andet hus og en klub, som jeg ved ikke, hvor mange talenter det faktisk har, øh, har, jeg har været med til at skabe på en ja, eller anden måde. Ja. Det er et sted inde i byen, er det ikke? Det er Thomas P. Heile. Ja, ja, jeg skulle til at sige. Og det er jeg tror, blød... jeg ved, hvad du, hvad du snakker om. jo. Ja. Øh, jo, Det er jo, Jeg kan ikke huske, jeg synes bare, at jeg har lavet nogle andre interviews, hvor det ja. sted er blevet nævnt. Og det er inden for musik, inden for dans, ja. inden for skating. Hvad er det for et sted, og hvordan kommer I ind på det? Jamen, øh, klubben, som vi kaldte det dengang, Thomas Bejlet. det ungdomsklub, som ligger pladask lige på øh, Nørreport station, ligger der stadigvæk i dag. Hvad hedder det? Øh, ja, i slut 80'erne øh, var det, der kulminerede bare mange ting derinde. Det var, det var et møde på, af, for alle mulige, hvad skal man sige, af de her sådan streetkultur, eller hvad fanden vi skal kalde dem, hvis vi ikke har et bedre ord for det. Men det var, altså, det var mange af dem, som der kunne lide hiphop og danse, DJ's, musikere, øh, skateboarding, og ja, også nogle af der stod og så videre, så, videre. Så, øh, så, der var den her, øh, jamen, det var jo en ungdomsklub, og, og, vi havde, som skaterne havde, op på fjerde sal en, en minirampe, mm -hmm. øh, hvor vi skatede rigtig meget, og det var så en af, et af de eneste steder, hvor vi sådan Uh, kunne skate meget om vinteren, uh, på grund af yeah. vejret selvfølgelig. Uh, så vi skatede derop og så skatede vi ned i, uh, ned i Israels kælder, nede under Israels plads, uh, gik vi derned og skatede købsene dernede, hvis vi kunne komme til, uden at blive, uh, blive smidt ud af p-vagten og sådan noget. Hvad hedder det? Uh, <laughs> så, men, men altså klubben var sådan et sted, som, uh, ja, som bare fangede mange af de her, sådan uh, lidt... Uh, Ja, Hvorfor lidt skæve kultur, det? Og, og, og på den måde har vi så også stadig mange relationer og venskaber og stadigvæk uh, rundt omkring i nogle af de, de sådan lidt nærliggende miljøer, eller hvad man skal sige, du ved, ikke? Mm. Hvorfor ja. tror du, det var, uh, det, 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 det var sådan? Øhm. En jeg... ting er, at det er meget centralt, det er jo bare midt på Nørreport. Ja. Det... Så er det er sådan et samlingspunkt, ikke? Jo, jo, det gjorde det i hvert fald meget tilgængeligt ikke? for alle. Det var sådan set lige meget, hvor man kom fra i Storkøbenhavn, så kunne man altid, du ved... Kom til Nørreport. Næh på at boom ja. af, så var du ja. inde i et miljø, som du på en eller anden måde synes var super fedt. Øhm, og så, jamen, så faciliterede det jo, øh, altså du kunne købe en. Øh, en Bolle med ost, tror jeg, for to kroner dengang Eller eller andet, den stil ikke? Som, okay. uh, som personalet havde stået og bagt og, Ja, du kunne få varmen Og du kunne sidde og se uh, MTV Dengang man sad og så uh, den Dengang var det? der var musikvideoer ja, på MTV Ja, musikvideoer, præcis <laughs> ikke? Så sad vi og så musikvideoer og sådan noget ikke? Og, og man kunne spille pool Og stå på skateboard oppe ovenpå ikke? Så det var, jo, altså, det var jo, ligesom folk går i klub Alle mulige andre mm. steder Så var det bare den klub, som ligesom Havde de her sådan Øh, nye tendenser og de her sådan lidt øh, lidt anderledes øh, miljøer. Mm. Øhm, det var tilgængeligt dagen og det, yeah. det, det synes jeg var super spændende og det var ja, så der var mange øh, mange talenter og sådan øh, øh, rundt omkring i i, i i miljøet her som som der som der har haft deres øh, ja, <laughs> ja sådan der, taget deres spæde skridt der hvad man skal sige. Ja, klart Um der war wild, weil ich wirklich gehört den Namen Blyne erwähnt richtig viele Male. Ja. ja. Äh, ich ældre generation, uden at fornærme nogen. Nu. Ja, ja. nu ved jeg ikke, hvad der sker lige nu derovre, men øh, det kunne være fedt, hvis der stadig skete alt muligt. Ja, ja, altså jeg er sikker på, at der sker et eller andet, men øh, præcis, hvad det er for nogle... Øh, ja. Det kan være, at de spiller en masse paddle derinde. Det kan godt være. <laughs> det, det må du ikke for sige tiden. foran mig, jo. <laughs> Nøj, okay, det Jeg spiller jo 24-7. Ja, Få ja. se, så kom paddle med i podcasten <laughs> i, i, igen, ikke? Det, altså, det, var, ja, det er det Hold ikke mærke til, det var ikke mig, der sagde det. Nej, jeg spiller hele tiden. Ja. Altså, hele tiden. Ja, jeg har lige spillet Europacup i, i Malaga. Nå, no, okay. Fine. Altså, det lyder ind der. Det var bare, jeg var med på det sidste wildcard, der var. Ja, okay. Så, men... Har øh, du tillykke med det? Jo tak, det var stadig en stor oplevelse, selvom jeg tabte alle fem kampe. Ja. <laughs> <laughs> men sådan er det, når folk har opvokset med det i mange år, ikke? Og man lige har spillet et halvanden år tror, man er kongen af det hele, ikke? jo, jo. Ja hvad hedder det? Jeg så så lidt af den der dokumentar, jeg nu ikke har færdig. Jeg skal se den, den på DR mm -hmm. om skating, pionerne. Ja. Fuck, hvor var det? jeg så, Nu så første afsnit. Ja. Altså, det, jeg skal se det hele. Ja. Det var fucking fedt. Ja, ja. Det Æm, der starter den bare med, at det er lige meget, hvor du kommer fra, hvilke vilkår. Hvis du kan skate den, så er du med os. Ja. Det udviklede det sig sådan lidt til efterhånden, ikke? Gjorde det ikke det? Jo, men det var, det var lidt sådan, det var dengang, ikke? Altså, hvad hedder det... Øh... Så du havde skateboard under armen, øh, hvad hedder det, øh, og du så en anden person, som du kunne se skatet, eller havde et skateboard med, så uanset om du kendte dem eller ej, så ville du altid sådan hils og sådan mm, okay. Sig, ah okay. Men det kunne der også nogle gang gange gang bare være, det kunne også nogle gange bare, altså de behøvede ikke at have skateboard med. Det kunne bare være en speciel T-shirt eller et par sko eller et eller andet, et som, man, som man bare ved, hvis du har det der på så står du 100% på skateboard. Sådan er det jo ikke i dag. Altså, alle render rundt i øh, Polar, Supreme. Supreme er jo en skateboardbutik, yeah. ikke? Altså, alle render rundt i det i dag. Og der, så, der kan du ikke skille mellem folk. Alle køber øh, mode ting fra, fra skateboardfirmaer og så videre, ikke? Yeah. Øh, Men dengang, der var det sådan... Altså, der kunne man bare kigge på folks sko og så videre. Okay, ham der, han skater, eller yeah. noget, ved, et eller andet specielt, ikke? Øh, så, så på den måde, øh, jamen... Så var så ja, så var der det her fællesskab, som som altså jeg tror i, i Storkøbenhavn var vi vel et par hundrede, ikke? Ja. Ja. altså måske 300 eller sådan noget dengang ikke der, mm. der stod på skateboard. hvad hedder det så selvfølgelig fik man et eller andet forhold til alle de andre man vidste hvem alle de andre var det var man ikke var sådan man hang ud med dem sådan hele tiden men, men man vidste hvem de var altså, man vidste hvem uh, Allan og Carlos var fra Vallensbæk. ikke mm. og uh, man vidste også hvem der kom op for Hillerød af, ikke det var uh, Thomas og nogle af de andre du ved ikke og, og sådan man man havde sådan hele hele storkøbenhavn mappet på, igennem nogle sådan skater, som mm. man kendte. Og på den måde, så gik der jo selvfølgelig også en masse øh, information rundt omkring øh, skatespots, hvor man kunne skate hen og, og, sådan nogle mm. ting. Ikke? Så det var meget sådan, øh, ja, word of mouth dengang, eller hvad man skal sige. Ikke? Altså, øh, ordet gik rundt, man kunne ikke sådan, ja, du kan have gode årsager ikke bare lige gå ind og google, hvor er den nærmeste fed skatepark, nej, nej, nej. eller hvad er et fedt nyt uh, skatemærke, eller hvor ligger der en skate shop, eller et eller andet. Ja. Så det var, også nogle, det var også det, der gjorde det super spændende. Det var jo, altså, det var jo en, en stor skattejagt på en eller anden måde, ikke? Uh, som, som gjorde det både udfordrende selvfølgelig trækmæssigt, og hvad man ville have ud af at stå på skateboard, men også det der med miljøet, finde ud af det, og oh, få fat i et eller andet klistermærke, eller, et eller andet, mm. et, eller andet, et eller andet brand, man synes var, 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 var cool det var jo sådan, hvis man fik det der klistermærke, det var sådan, det var ligesom at have skudt den sygeste Pokémon, eller hvad fanden det eller hvad det yeah. er, det var sådan, altså det var sådan, man kunne virkelig gå op i nogle sådan, i, i, i retrospekt nogle, nogle, sådan lidt åndssvage ting, ikke? men mm. når, man er, når man er ung, og man er, man, man grebet af et eller andet, så, så bliver det sindssygt spænding. Og så en anden tid. Ja, ja præcis. Jo, men også, og, så, også, også det der med, at der ikke var nogen andre, som rigtig så vidste, hvad det var, jeg ja, okay. havde adgang til det. Og så meget af det kom i fra USA, det gjorde det jo også ekstra cool for mig i hvert fald. Det er klart. Man har jo altid kigget ud, ud af ja. et grænser, ikke? Ja, ja. Øhm. ja hvad er det sjovt at sige det med klistermærker, så så det der med, at der var sådan en, der var det for Aalborg eller sådan noget, hvor drengene lige pludselig begyndte at være vildt dygtige, ja, ja. og så var der også sådan noget med, at der var en, han øh, blev lovet sådan der nogle klistermærker, hvis han lige gav en ekstra gas, ja, ja. Og så stod ham der og hver gang, han gjorde det godt, og <laughs> ja. det synes jeg var meget sjovt, fordi når man tænker på, at nu ungen, nu om dagen er du sindssygt, de vil ikke gøre noget for min dreng, jeg ved Nej. ikke, der skal penge på bordet, der skal alt muligt. <laughs> ja, ja, ja. For mig, jeg kan kun snakke for mig selv, ikke? men for mig en stereotypisk sådan skater dengang, det var sådan noget, man, man følte på en eller anden måde, at de var lidt arrogante, men jeg tror ikke engang, det var arrogance. Jeg tror bare, at de havde sådan en lille lukket klub for sig selv, ikke? Og de var meget sådan, det, det, var, det, virkede meget som om, at det var sådan et, Nå, vi passer bare os selv, og rager der også, mm. vi er lidt ligeglade med det hele. Hvis vi har lyst til at have skoene op på sæderne, så gør vi det, og vi passer lidt os selv og sådan noget der. Og, hvad hedder det? Det er bare fra min side jo mm -hmm. stereotypisk ske, ikke du nu er du meget negativt lavet det, men hvis du skulle forklare øh, fra dit synspunkt, hvordan du så dengang øh, en, en en skater, nu ved jeg mm -hmm. godt at alle er forskellige, ja. men hvordan så du det, hvis du skulle forklare det? Ja. Hvis du Æm, forstår mit spørgsmål. Ja, ja, jeg har aldrig sådan rigtig tænkt over det, når du siger det på den anden måde ja. når du siger det her med at være arrogant og så videre, men mm. men øh, jeg du har fat i et eller andet, fordi jeg, jeg kommer jo også selv ind på det for fem minutter siden, mm. hvor jeg siger, at man føler sig sådan lidt, måske sådan lidt hævet over dem, som ikke fattede, hvad skateboarden gik ud på. Jeg kan også, også huske, at damerne, også... damerne var også vilde med skaterne. Ja, jo, jo, det... Altså, det kan det, jeg huske. Der, der, det er enten eller lidt, ikke? Ja. <laughs> uh, nu der er det meget enten, men okay. um, dengang der var det, du ved, der var nogen, der var til det og så og ja. var det nogen, der bare syntes, man var en taber, selvfølgelig. Ja, ja. Men, uh, men, men nej, men altså, det der... Uh, det der med at have noget, som andre ikke har, det kan der, der vel en vis arrogance i, eller hvad man skal sige. Og øh, også det her med at kunne bevæge sig i et byrum på en måde, som andre mennesker ikke kan mm -hmm. på tværs af byrummet. Du behøver ikke at følge cykelstierne, eller, eller gå ned ad trappen, eller lige pludselig så har du et værktøj, hvor du kan bevæge sig meget hurtigt og meget mere agilt ind og ud gennem bilerne, holde i op ad en trappe eller mm -hmm. op ad en kantsten, hvor alle andre virker sådan meget mere klodset på en eller anden måde. Så mm. på en eller anden måde føler man sig så måske sådan lidt, kan man godt måske sådan. Ja. Øh, Følelser sådan lidt hævet Og det kan vel godt fremstå arrogant Så jeg kan ja, godt forstå hvad yeah. du så mener Når du siger det der hvad hedder det, øh, Men øh, Ja de spørgsmål hvordan, hvordan hvordan ser man skaterne altså, Hvad, der, hvad siger, ser man sig fordi, selv Hvis ikke? jeg kunne flyve ikke Ja. Altså, og hvis jeg følte mig som en fugl, så vil jeg nok også føle mig lidt på toppen. Ja, præcis. Så den måde, du, for, den måde, du forklarer det, det på, så kan ja. jeg jo godt forstå den følelse, man har, ja. hvis man bare har det der skateboard, man bare flyver ja. rundt og gør, altså, ja, præcis. så føler man sig fri jo. Ja, ja men det gør man meget. Hvad hedder det? Jamen øhm, øh, ja, men altså, hvordan... Hvordan, hvordan man så du det Ja, men det er det, jeg lige prøver at sidde og tænke lidt over, ikke? Hvordan, hvordan man egentlig... Øh, sådan, altså, altså, jeg har jo i hvert fald personligt godt altid sådan kunne lide... Sådan, den der sådan smadragtig øh, approach ja. øh, hvad hedder det øh, og øh, mere dengang end, end nu nu er jeg blevet lidt ældre og lidt mere sådan rolig i mit sind men men dengang der var det sådan fuld og man ville gerne sådan give den gas og festes, og alle de her forskellige ting og og og, og, og sådan med skateboardet vil man også nogle ting som eller i hvert fald for mig hvor man var sådan lidt vild og kunne sådan lidt mere, eller prøver at kunne mere, end de andre måske også, og sådan noget, mm. øhm, øh, kulturen i sig selv, er jo sådan, den, den er jo meget lukket, og dengang var den sådan meget, ensformet også, sådan, eller, ensrettet, med mm. hvad man, hvad man synes, der var sådan interessant, og trendy og sådan noget, mm. øhm, så, så der var nogle bestemte ting man skulle kunne, og der var nogle bestemte brands der var cool, som man gerne ville ligesom, øh, være en del af og få fat i eller sådan noget. Ikke? Mm. Øhm, øh, så på, på den måde var det som du siger, det er lidt lukket og lidt arrogant ja. på en eller anden måde. Det, den den, er gode, den er Men det er jo også det der gjorde det rigtig spændende for folk ja. udefra. Jo. Siden, ja, bestemt. Kan jeg overhovedet være med her? Jamen, ja, men det kan du hvis du kan finde ud af det. Ja, hvad så, hvis, og, og, hvad så, hvis man var dårlig? Ja, men det er det, det jeg skulle til var at sige. Var man så stadig øh, også arrogant? Eller tog man mod folk, som du var prøvet? Ja, jo, altså, jeg, jeg, føler, at vi, vi tager meget imod, som, som mm. hvad skal man sige, skate community, tager vi sådan meget imod, mm. men, men det kræver også, at du er villig til at lægge tiden. Mm -hmm. ikke? Fordi det er ikke nemt at stå på skateboard. Du lærer det ikke bare lige på en uge eller en måned, ligesom hvis du tager et løbehjul i, i hånden eller et, mm. eller et eller andet, eller lærer at køre på cykel eller hvad det er. Altså, hvis vi lærer at stå på skateboard, så skal du investere nok i hvert fald en sommer, før du sådan nogenlunde har, hvad hedder det, styr på sådan, hvordan du bevæger dig, hvordan det drejer, mm. og kan du køre sådan, du ved, uden at falde, og hoppe op af en kantsten, og de her, det, det tager et halvt år, ligesom mm. bare sådan at få the basics, og, sådan, og, og så derfra, jamen så begynder du at have det her, ligesom basic set, og så derfra, så er det, det begynder at blive rigtig spændende, mm. ikke? Når du først ligesom har, har åbnet, de her sådan, Basisk tricks, lige pludselig så åbner der en kæmpe verden af udfordringer, øh, som. Øh, ja, og det, det er jo sådan. Så bliver det meget nørdet, ikke? Med jo, forskellige ja. tricks, og der det ene og det andet, og, og hvad, hvad man gerne vil lave, ikke? Men, øh, mm. men, det, men det svarer sådan lidt til. At, øh, eller sådan, jeg, jeg sammenligner det tit med det der med, at øh, du skal ligesom lære et alfabet, der ligesom er alle vores. Ligesom sådan, Basic komponenter, ja. og når du ligesom har lært det alfabet, jamen, så kan du begynde at sætte ord sammen. Så kan du begynde at, ja. at, at, at lave tricks og gøre alle mulige kombinationer af alle de her forskellige ting. Ja. Uh, og det er der, når man, når man har investeret det her første år eller et halvt år eller det, er an på hvor lærer nem man er, men uh, når man har investeret det her halve eller hele år på det, så begynder det at blive rigtig spændende. Uh, og, uh, og på den måde så uh, så vil vi jo gerne have folk med. Men det, men det, kræver jo bare, at man investerer tid. Og det er der mange, der ikke sådan er villige til. Det er også derfor, der er mange, som springer fra, fordi det, det, er udfordrende. Det er ikke bare sådan noget, du bare sådan lige, kan, lige, kan, lære. Du ved. Og så, så synes jeg, det, det, er super spændende og super fedt. Mm -hmm. Noget af det, som, øh, som, jeg har mest respekt for inden for, øh, for skating, det er, at jeg så tænkte over det sammen med min ven. Det var faktisk min ven, der sagde det til mig, fordi jeg sagde, at jeg skulle interviewe dig. Mm -hmm og han er sådan ung um, det, det er faktisk vores træner for fodboldholder sådan uh, 25 år virkelig forholdende uh, muslim uh, der virkelig bare lever mm. livet efter koran, ja, ja, ja. og efter koranen og så siger han så til mig høre mand, han er meget sportsagtig interesseret ja, ja. Og så siger han til mig prøv tænk over det med skater ikke jeg kender ikke særlig mange sport hvor at du skal øve dig så meget og fejle så fucking meget hele tiden ikke? Ja. Og ikke noget med, at når du fejler, så fejler du ikke bare, så slår du dig ja. fandme hårdt fysisk, hvor du kan mærke det. Ja. Hvad er det for en mental styrke og mental vilje, man skal have? For du har lige nævnt lidt omkring det, men da jeg sidder og tænker over, da han sagde det til mig, så var ja. jeg sådan lidt, wow. Det skulle da rigtigt, kan der ikke så mange sport, hvor det hvor det er på den måde? Nej, altså, og det er jo det er utroligt lærerigt at mm. få den approach, fordi når du først har lært det, og, og lært at finde ro i det her med, at det er i orden at fejle, mm. det er jo faktisk en kæmpe lektion i livet, i livet altså ja. til at prøve alle mulige ting af, og, mm. og ligesom føle, at det er okay, ikke at ligesom... Og, du behøver ikke at få det første job, du søger, så må du søge det næste, og der skal nok komme. Men, men altså, men mentaliteten bag at stå på skateboard, det er jo, altså, især i starten, men det er jo meget det der med, at du bruger 80 eller 90 procent af din tid på hvad hedder det, at forsøge et eller andet, prøve mm. et eller andet af. Uh -huh. og så så nogle gange så lykkes det nogle gange så altså jeg har været det er jo så nogle af de ting jeg har filmet eller til nogle videoer eller, et eller andet. det kan have taget flere dage jeg har været to tre dage om at hvor jeg ligger en hel aften i tre fire timer og prøver et eller andet trick og det kan være du ved flere dage træk uh -huh. at man sådan prøver og endelig så lykkes det uh -huh. så der er det her med at blive ved med at prøve og prøve og prøve øhm, og, og, og lige pludselig lige pludselig så får du de her succesoplevelser og det og det er jo det som gør det super spændende også det der med, at du, du får gulderåden til sidste. Mm. Hvad hedder det? Og, og ja, så er der det her element i det med, at det nogle gange gør ondt, men det er jo også en af de ting, som man ligesom helst gerne skulle bruge det her sådan første, første halve til hele år på, det er, at du lærer at falde på nogle forskellige måder, så du ligesom kan tåle at falde, og så, ja, ja. Det, så, det, så ikke slår dig så meget ja, hver gang, ja, du falder. Ikke? Ja, ja. Øhm, og, og det, det er sådan relativt vigtigt, at man ligesom prøver at få lært det sådan fra start af. Ikke? Fordi ja. ellers så, ja, så, så vil det ikke give mening at stå på skateboard, hvis du bare falder det, og stod der yeah, hele, yeah, stil, yeah. Hele, hele, tiden. Ikke? Øh, men, øh, Ja, men, men, altså, men, men det element i det, synes jeg jo er er superspændende, det her med at, at, få lov til at fejle. Ja, okay. det, er, det er en rigtig lærerig ting, og, og, noget, som man, man kan få rigtig meget ud af sådan, i livet generelt. Ja, øh, jeg det er jeg. sjovt, fordi der stod vi nede foran, øh, ude på din vej, og så siger Camille jeg med redaktør og så til mig, kan du skate? Så umuligt. <laughs> det må jeg tørre engang, fordi ja. jeg har prøvet, sådan, og, jeg, siger til dig, at jeg har slet ikke været teknik ja, ja, ja. til, at man smadrer, så jeg var sådan lidt, alligevel som type, er jeg alligevel sådan en, der godt en masse ting. Jeg har ja, ja. for eksempel hoppet, jeg tror der er næsten 18 meter øh, ude ved opereren, så er der sådan en kran, man kan hoppe fra, ja, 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 ja. ned i vandet uden ja. beskyttelse, altså ja, ja. vi snakker, glem 10 meter ved dem, den er ja, dobbelt op, ja. hvor jeg også, altså... Jeg fik at vide så efterfølgende, efter jeg hoppet at, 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 at ham, der hoppede sidst, han brækkede begge ben. Okay. <laughs> uh, så måske skulle jeg ikke have gjort det. Ja, ja, ja. Så jeg er alligevel sådan ret vågne, men når det kom til det der, der var jeg bare med det samme meget hurtigt til hende, og sige sådan, nej tak. Ja, ja. Fordi det var sådan et, det, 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 det er alligevel noget, der er svært. Det er noget, uh, man Det er man skal meget have... svært, end man tror. Det er noget, man skal have respekt for, men ja. øh, der er selvfølgelig nogle, ligesom sådan nogle, nogle basic ting, som man sådan, øh, ja, bare ligesom skal have med. Man kan sige, ja... Så nogen der lytter med dig der der tænker at de lige skal hoppe op to ting ja. blød i knæene meget altså meget ja. øh, du skal ikke være for stiv i din ja, krop ja, aldrig altså stiv ja, ja. i hofterne aldrig stiv i knæene okay. og, så, øh, og så sådan en, en relativ bred stance. Du skal ikke stå med, med, okay. med benene forsamlet. samlet. Okay. Det er også noget lort. Så de to ting. Så hvis, man lidt... lige, hvis man lige hopper op på et bord og tænker, skal jeg skal lige prøve, ja. så husk lige at være lidt nede i knæ, ja. så du bedre kan fange dig selv og bedre har en, øh, en bedre affjedring, ja. og så lidt bred lidt sådan okay bredt og lidt stiltillid og flere. Ja, ja, jo, det de hey, hjælper også. Og det lidt... rigtige tøj og sådan noget. Ja, ja. <laughs> så er du helt varm. <laughs> Hvad hedder det, du siger jo sådan noget med, at du var med fest og farver og sådan noget, at du, var, du kan ikke komme og sige til mig, at du stopper med det, fordi jeg ser dig på søgpaviljonen nogle gange, det var, <laughs> du har ikke lige sagt hej til dig, jeg var ved at gøre det sidst, <laughs> men så tænkte jeg, fuck det, du, var, du må lige vente til efter, at vi har lavet interviewet. <laughs> <laughs> kan du huske, hvad den ene ting var, som tiltrækte dig rigtig meget til at starte? Hmm. Med fæste farver, eller ved jeg stå på skateboard? Nej, nej. festerfarver, det, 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 ved vi godt. <laughs> nej, ved at stå på skateboard? Ja. Yeah. Altså, jeg tror for mig, øh, det var dels udfordringen, og så yeah. var det det her med at, hvad det, at have noget, som de andre ikke ligesom havde fat i. Ja, jeg følte så unik, Ja, jeg følte sig lidt unik og, lidt, og lidt, og lidt anderledes. Finde noget, der var, der var sit eget. Mm. Øh, det her, det var sådan, ja, det var sådan midt slut 80'erne, ikke? i 86, der startede jeg, ikke? og så begyndte jeg begyndte også at høre meget reggae-musik og sådan nogle ting, som der sådan, det, altså, det var jo, altså, det var sådan noget, hvad fanden hedder det, Wham og Nick og Duran Duran og sådan noget, det var sådan noget, mm. alle gik rundt og hørte, men jeg kunne godt lide at høre reggae og sådan finde nogle sådan lidt andre ting, mm. og sådan senere hen, sådan, ja, høre jazz og alt muligt, sådan, bare, bare sådan prøve at få fat i nogle ting, som ikke sådan, som ikke var popkultur på det tidspunkt. Mm. Øhm, og det tror jeg drev mig meget ind i skating, det der med at, at, hvad hedder det, um, at finde noget, der ligesom var sit eget. Mm. Jeg, tror, det, jeg, tror, det var det, jeg tror, det var det, der var rigtig spændende det var for mig. Det var den følelse, man havde. Ja, lige... ja, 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 det kan jeg også godt selv huske. Jeg elskede jo at lytte til det musik, som ingen andre lytter til. Mm -hmm. og det var også derfor, at folk altid kom til mig og sagde, at jeg skulle sende dem sang på MSN og brænde CD'er og putte ting på ja, USB. Ja. Det var de tider, ikke? Jo. Det var faktisk sådan, jeg lavede min første forretning, og mm -hmm. jeg tænkte sådan, hvad er jeg egentlig god til? Jeg er fucking dårlig til alt. Ja. Og så var jeg sådan, men jeg er egentlig rimelig god til at anbefale musik. Og ja, så altså, fik jeg jo, ikke særlig god i skolen. Ikke? Ja, ja. Jeg, fik, jeg var sådan dum, men det var, jeg følte det bare ikke. Det kan jeg godt relatere til, og det, ja. hvad siger, det, altså det er jo, altså det der med at finde sit eget, mm. øh, og noget, som man brænder for, og så få lov til at gøre det til sin levevej, det er jo... Ja. Jeg, jeg føler mig utrolig heldig mm. i mit liv og hvad hedder det er øh, øh, selvfølgelig har jeg også arbejdet hårdt på det, men det er jo den, det er jo den ultimative øh, hvad skal man sige glæde eller det, det man ja det man har sådan opnået i sit liv, ja. det er noget som du fucking har brændt for fra starten af. Du vil, du vil gøre det gratis mm. øh, hele vejen, du ved ikke? Øh, og det ja. For mig, altså, det, det, ja, det kunne ikke det kunne Man kan ikke lade være med at føle sig bedre. privilegeret, Nej. især når man møder nogen, man er vokset op med, eller går i skole med, og sådan, du ved, det der med opposite tracks. og du ved, nogle gange kan man også kigge på sine venner, og sådan, du kan, okay, de lever det der liv, sådan lidt, okay, jeg har fandme lavet et kæresliv. Og det kunne jeg godt måske have brugt sådan lidt mere firkantet liv. Ja, ja. Og så kigger de på dig, de tænker bare ham her. Man, ja. Hvad for noget siger du til mig? Den skærer, og det er ja, ja. hans arbejde. Vil du give mig det der arbejde? <laughs> <Ja>. <laughs> øhm, Nej, men det er så... det der med at finde det der med, at man brænder, man ja. brænder for et eller andet. Og det det Jeg tror, hvis man lægger der er mange, der snakker om de der 10.000 timer, eller hvad det er. Altså, hvis du er passioneret omkring et eller andet, og du lægger 10.000 timer i det, det, skal er sgu nok rigtigt nok, ikke? Hvad det? Du skal nok blive god til det på, på et eller andet plan. Præcis, præcis. Det kan godt ikke bliver den bedste, ja. eller, eller noget, men du skal nok kunne finde ud af det på en eller anden plan, men, plan. Altså, det er sjovt, fordi en skridt, ud af det. jeg har skrevet sådan tre ting ned, ikke? Imens ja. vi står og snakker, som sådan alle sammen sådan på en eller anden måde giver mening, ikke? Mm -hmm. Det her, du snakker med om i skating, man, man, altså, man fejler fandme meget, ikke? Mm -hmm. uh, har du taget noget af det med i livet Altså nu ved jeg, at du har jo lavet mange forskellige ting, mm. og tørret ret mange ting. Mm. Kan du drage et parallelt til det? For der er jo mange, ja, og så altså... noget noget, der har skrevet ture, ikke? Jo, jo. Jeg ville heller ikke kunne lave det, jeg har lavet, hvis jeg ikke turer og jeg vidste jo godt, folk ville synes, jeg var kikset. Ja, ja. Øh, da jeg startede, ved jeg startede, for der var ikke nogen, der gjorde det i Danmark. Jo, jo. Ja. Øh, jamen, jeg synes mange, altså mange af de ting, øh, jeg laver og jeg gør i dag, hvad hedder det, øh, det er jo sådan fordi jeg tør, og fordi at jeg tænker, at... Føler du, du har overvundet frygten for at fejle, og putte det også ud i erhvervslivet, og alle mulige andre ting ja, i livet? Ja, bestemt. Altså, ja. Jeg selvfølgelig overvejer når jeg springer ind i nogle ting, ja. men øh, øh, jeg har åbnet en tegnestue, og gået ind i det, og sidder og tegner arkitektur for kommuner mm. og private virksomheder rundt omkring mm. osv. Så sådan nogle ting, og været sådan, det skal jeg prøve af. Jeg har, jeg synes selv, jeg har en eller anden form for talent i den retning. Mm. Så det skal der prøves af, mm. selvfølgelig. Selvom har du ikke det hele, stille haft det overvejelser, hvor at det er alligevel sygt at hoppe ud i det, hvis man ikke har en uddannelse for det? Det tror jeg ikke. Har du det? Nå, nej, nej, nej. Ah, okay. Fordi det er alligevel et sygt felt, at, ja, at have en uddannelse inden ja. for arkitektur, det er alligevel lidt en rimelig hæftig uddannelse. Ja, ja, <laughs> ligesom at faktisk journalistik faktisk er en seksårig plus, tror jeg, er, eller sådan noget uddannelse. Præcis, ikke? præcis. Ja. Men, men det der med, at man, man føler, at man, man har et eller andet, at byde på, ja. og, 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 så tur gøre det, eller springe ud i det uden frygten. Sådan, det kan da godt være, at jeg fejler, det kan da godt være, at det bliver noget lort, mm. så kan jeg prøve noget andet, eller hvad, altså, hvad er det værste, der kan ske, så har jeg prøvet det af, mm. du ved, ikke? Du, Æh, og, så, og det, det hold... kan jo også være, om det er, det kan være, om det er fucking at investere nogle penge, eller whatever, men et eller andet med det der med at bare prøve nogle ting. Nu er jeg blevet sygt grebet af at tage billeder her på det sidste, det er ikke fordi, at øh, jeg har gået ind i det sådan, som om, at jeg vil være professionel fotograf, mm. men så har jeg alligevel taget en masse billeder, og sådan, nu har jeg lige sendt dem til Thrasher, og, og tænkt, at det kan da godt være, at de vil, de vil hvad hedder det, øh, hvad hedder det, bruge nogle af, der, nogle af de her billeder osv. Og, og de er sådan, ja, det ser fedt ud. Du mm. ved, og det er sådan, hvis ikke du prøver, og hvis ikke du sådan, giver det et eller andet skud, jamen, så bliver det heller aldrig sådan noget. Mm. Og det, er det, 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 der, det er jo det, der er vigtigt, det, det jeg synes, man lærer så meget fra, fra, fra det er det der med, at du, altså, du, lærer, du lærer et nyt trick ved ikke at prøve det. Nej. Du ved, ikke? Og det er det samme med, med alle mulige andre ting. Om det, ja, det kan, være, det kan være alt muligt. Du ved, mm. ikke? Altså, jeg, har også, jeg har også fået to børn, jo, ikke? Mm. det er heller ikke noget, med, man sådan altså, det kunne man også være rimelig bange for, at tænke sådan, øh, nå, altså, det er jo også på en eller anden måde, det lyder lidt åndssvagt nu, men, men det er jo også på en eller anden måde et eller andet forsøg. Yeah, yeah, det, er jo, yeah. altså, det er jo også et sats. Yeah, du yeah. ved sgu ikke, om du kan finde ud af det. Yeah, yeah, det er yeah. psy psykoangst-pokerende, yeah. når, du, når du gør det, men, men ja, jeg har i hvert fald altid syntes, at hvad hedder det, øh, jeg gerne vil prøve ting af, og, mm. og også det der med at rejse. Altså, jeg rejste, rejste øh, hjemmefra, øh, til USA, der var sådan noget 1920 år, eller sådan noget, ikke? Øh, og bare sådan, ja, vi ses, det skal jeg bare over og prøve, du ved, ikke? Øh, sådan uden noget netværk, og, altså du havde ikke engang mobiltelefon dengang, det var bare sådan, vi tager bare afsted, jeg havde nogle venner, jeg tog afsted med, men, men stadigvæk, det var sådan, du ved, ikke? Altså, øh, så selvfølgelig har man sine begrænsninger, man tænker selvfølgelig, at der er nogle ting, der er, sådan, er, er, er dumme, men jeg synes generelt, det er sådan rimelig åben for at ture og prøve sådan nye ting, ja. Hvad er det du tror der gør Sådan at folk ikke tør Fordi mange gange Så når folk ikke deres potentiale øh, Som de måske ikke engang vidste de havde Fordi mm. de ikke engang faktisk Bare tager første skridt Altså de prøver ikke engang mm. Hvad er det for nogle mekanismer du tror Ja men det, jeg, altså, jeg tror jo det er meget øh, Det er jo det er meget Den her mangel på og have haft de her succesoplevelser. De her succesoplevelser, som, som der kommer af konstant at prøve et eller andet. Hvis nu vi kører den helt tilbage, kan man er tilbage til at prøve et trick i fucking 5 timer, og du har prøvet 100-200 gange på de 5 timer, en hel eftermiddag har du ligget og prøvet at lære en trick. Og så klokken 7-8 om aftenen, så laver du mm. det der trick. Men hvordan føles det så, når du ikke den, har det? Den oplevelse er der mange, som måske ikke har, har den, de har ikke fået den succesoplevelse mm. og tænkt, og ah, okay, hvis, hvis jeg rent faktisk prøver, så på et eller andet tidspunkt, så kan det faktisk godt lykkes. Mm. Uh, der er måske mange, som der har sådan, prøvet et eller andet, og sådan, ah, okay, jamen, det gik ikke, og, eller måske har de aldrig nogensinde prøvet. Mm. Uh, så det der med, eller i hvert fald for mig, at have fået 100, hvis ikke tusindvis, eller det er jo tusindvis, af, af de her succesoplevelser, for mm. at prøve et eller andet og tænke, kæft mand, det kan godt lade sig gøre. Og det er jo hjernen, som der i sidste ende er begrænsningen mm. for hvad det er, jeg kan på mit skateboard. Mm. Selvfølgelig øh, er der noget fysik med ind i det, som man skal lære i starten, men meget af det at stå på skateboard øh, og kunne lave alle de her tricks, det er at lade din hjerne få frihed til at lade kroppen gøre de ting, den skal gøre, uden at være bange og uden at tvivle på, om det kan lade sig gøre. Mm. Hvis du bare lader kroppen gøre, det den skal gøre, jamen så, så, så hvad hedder det, så, så lykkes de her tricks. Og mm. det er jo... Sådan, ja, den bliver meget filosofisk øh, på en eller anden måde, men øh, det er igen, det man som man også kan køre over i livet, hvis du altså, hvis du lader tingene ske og prøver om det er måske også det her sådan, øh, nu hørte jeg øh, den, den podcast du lavede med Martin med det her law of attraction alt det her, mm. altså hvis du putter dig selv hen imod situationen og forsøger mm. de her ting, mm. jamen så så hvad hedder det så skal der også nok komme noget positivt tilbage den anden vej. 100 Ja. Jo, sådan er det tit, når man snakker med mange atleter, som jeg også har talt med. Og de siger jo alle sammen, at i sidste ende, så er det faktisk så op i hovedet, det hele sker. Ja, ja, bestemt. Øh, og det kan jeg også forestille mig i skating er rigtig meget. Altså, ja. At skulle lave et trick foran så mange mennesker, ja. og du har øvet det, og øvet det, og øvet det. men det er én ting. Jeg ja. kan også lave fede fodboldtricks, men at lave det inde på banen, mens der er ja. folk, og man ved godt, hvordan det ser ud, hvis det fucker op. Ja. <laughs> <laughs> og det er ikke bare en fodboldtrækker ja. er lige lidt nemmere end at lave en eller anden, ja hvor du skal op med en arm op på rampen og vende om og alt muligt. Jo, jo. Øhm. men øh, ja, men det har jeg jo det har jeg jo så også prøvet masser af gange. Jeg har jo også prøvet... Har du prøvet de at fejle big fail ja, der, til en turnering? Ja, big, bestemt. big, big. Ja, altså, jeg ved ikke, skal sige sådan big, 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 men jeg har prøvet at falde. Altså, det, ja. og, det er jo og sådan, hvordan sådan, føles det? det nå, men det er jo ikke fedt selvfølgelig, men, øh, men det er jo heller ikke øh, verdens gang. Altså en, en, sjov ting, for eksempel her, der kommer tilbage fra OL. Ja. Og der var mange sådan herhjemme selvfølgelig, og jeg også personligt, jo selvfølgelig, det var da en, en, stor ting på en eller anden måde, men, øh, men der var mange, da jeg kom hjem, og der var sådan, der sådan, var sådan virkelig ærgerlige på mine, på mine vegne, over at det var gået som det gik, og jeg faldt i de her løb og så videre. Mm. Øh, men for mig var det sådan, jamen, det er, sådan, det er faktisk helt naturligt. Der er ikke noget at være, være, være ked af eller være bange for. Jeg kunne sagtens have stået i den situation i Tokyo og have kørt et eller andet sikkert løb hjem. Mm. Øh, men det, jeg havde ikke, for det første havde jeg ikke fået en, en fed fornemmelse efter, jeg havde gjort det. Så havde jeg var bare sådan, okay, jeg klarede det her løb. Det, det var fint nok. Men man bliver nødt til at satse det her sats øh, og, og få lov til at lave det her sats. Øh, det gør det spændende og det gør det interessant og det her med at, at falde øh, til OL jamen det er jo ligesom vi har faldet i alle mulige andre konkurrencer ja. så, så det her så det her sådan, letdown, hvor folk var sådan ej hvor er det bare ærgerligt der ej hvor oh, har jeg ondt af dig, eller hvor det var det der det var mm. sådan jeg er ikke ondt af mig selv jeg fucking gik for den mm. og det skulle jeg gøre det skulle jeg gøre. Jeg skulle give den et hak for at øh, prøve at komme i finalen. Den skulle have det fucking forsøg. Det, det, hvis, jeg, hvis jeg ikke havde givet den det forsøg, så havde jeg stået bagefter og havde været ærgerlig over det. Tænkt, hvorfor, altså hvorfor prøvede du ikke at lave det allerbedste du kunne? Øh, og se i bagspejlet også. Jeg var heller aldrig blevet verdensmester, eller europamester, eller vundet X-Games, eller alle mulige andre, vundet alle mulige andre konkurrencer, hvis jeg havde stået i nogle situationer på det tidspunkt, og holdt tilbage, og ikke givet 100%, og været klar til at, hvad hedder det, at at, at, at falde, eller gøre nogle af de her ting. Ligesom Øh, igen, hvis vi snakker om Martin, ligesom at hvis han ikke fucking hugger til den, mm. øh, når han står på banen og prøver, fucking prøver at sætte den i trekanten eller lave et eller andet sindssygt hovedstød, eller whatever, Hvis han ikke prøver på det og ikke har altså, ideen om, at det, det, det skal jeg gøre, jamen, så kommer det jo heller aldrig til at ske. Mm. Du ved. Hvis, han, hvis, han, hvis han står og tænker, Åh, hvad tænker de her 60.000 mennesker, der sidder og kigger på mig? Hvad tænker de, hvis jeg hætter den over målet nu? Jamen, altså, så er det, du jo ingen han skal jo, Du skal jo hætte til den. Ikke? Men det er også og, det stærkeste og det, klip, og det, vi har fra den der interview der. Ja, der jo, ja. hvor han siger, at han blev præsenteret i Barcelona, en af verdens største klubber. Ja. Og så skal man, når man bliver præsenteret, blive præsenteret for en fase, og på stadion, så skal man lige jonglere lidt. Og ja, ja, ja. Altså, alle kan bare køre en clean jonglering, whatever det er. <laughs> ja. Og så er det det, og så tager man billeder. Det stærkeste klip og det stærkeste, vi har fra det interview, det er, hvor han forklarer om præcis det, du siger. Yeah. Han går ind, og så tænker han, nej, nej, nu skal jeg prøve at lave nogle finder, nogle tricks, så han fucker yeah. lidt op. Meget af det gik faktisk ret godt. Så tager medierne og prøver det der, hvor han fucker helt op yeah. og ligner en boldmongol. Yeah. Og så bruger de det, der, og så smider de det ud alle steder. Yeah. Så der, prøv at se, ham med bare sådan en sejling. Han kan yeah. ikke engang få at <laughs> han, hans teknik er helt færdig og sådan noget. Ikke? Og der forklarer han også præcis det, du siger. Yeah. At, Hvis jeg bare gik ind og played the safe, så vil jeg heller ikke have en fed følelse efterfølgende. Nej, og præcis. du vil jo heller ikke være, som du selv siger, det vidner også meget om din mentalitet, du vil jo ikke være der, hvor du var, især i det fag, du har, som ja. handler om kreativitet, og handler om at tænke ud af boksen og sådan ja, ja. noget. Du vil aldrig nogensinde være der, hvis du prøver at blive et safe. Jo. Nej, nej, jeg tror, Det var en stor lønning også, bare generelt. Ja. Altså, jeg kigger da også tilbage på mange af de ting, jeg lavede i gamle dage, og cringe over mig selv. Ja. Men jeg kan da huske, at det, der gjorde sådan, at jeg måske kom et sted hen, var faktisk, at hvor at mange tænker, hvad nu hvis? Ja. På den negative måde, så tænker jeg, hvad nu hvis på den positive måde? Hvad nu hvis det her? Ja. Og det, og det, det er det, det, jeg tror, der er mange ja. menneskers begrænsninger, ja. nu vi kommer tilbage til ja. det der med, hvad, hvad er det, man, man kan bruge det her mm. til med at konstant at fejle, mm. og hvorfor det er, at Præcis. folk ikke griber de der chancer. Det, det er den der nervøsitet for altså det der med ikke at, ikke at ture, hvad hedder det? Mm. Øhm, ikke at ture, øh, hvad hedder det? give sig selv hen imod uh, succesen, ikke? Klar. Ja. Nå, det er nogle rigtig, rigtig, rigtig dybe, dejlige snakke. Det, det, det her, det, det er også i interviewer selvfølgelig, og podcasten, ja. men de her snakke, jeg sætter allermest pris på i livet, mm -hmm. når jeg er sammen med venner. Ja, ja. Jeg kan godt lide at have sådan nogle, jeg ved ikke, hvad man kalder sådan nogle der snakke, sådan nogle dybe ja, nu. det er bare en dyb samtale. Ja, en dyb. <laughs> ja. Men det ligger også meget til mine uh, gener, altså mm -hmm. du ved, montenegrisk, du ved, ja. og vi er bare meget, Oh, ja, ja. Det var ikke, vi skal bare Ja, den pakker vi igen Hvad hedder det I 1990 Vi skulle rigtig måske have lavet det her interview I forum, men det blev jo vi lidt prøvede. svært Vi prøvede, men ja, vi vi prøvede. Prøvede, der kom den For nu handler det bare vi prøvede Men uh, der sker noget uh, i forum Der er sådan en englænder, der tænker, hvem fanden er ham her ja. Den her han ser da meget spændende ud ja. Så god er han heller ikke nu, Men der, der er et eller andet her Ja, og det var jo sådan... Hvad sker ja, der Ja, var 1990, så der var en stor skeborgkonkurrence over i Forum, øh, sådan en af vores største sådan på landsplan, men der var også folk fra udlandet, fra USA og hele Europa osv. Og, øh, og jeg skete med, og det gik ikke sådan specielt godt, hvad hedder det? Øh, men, øh, men jeg tror alligevel, jeg, jeg viste et eller andet form for at gå på mod og noget vilje, og jeg havde noget opbakning for nogle rødder, fordi at, øh, jeg sådan jeg har altid sådan skated, synes jeg selv sådan 100% eller sådan 110%. Jeg sådan, jeg går ind i det. Jeg vil mm. gerne sådan vise frem, og det det resonerer på en eller anden måde, mm. sådan når man er sammen med vennerne, og der er nogen, der sådan, og han går for den, det er fedt. Det kan man godt lide. Det klapper mm. man af, og det kommer der noget energi ud af. Så på den måde tror jeg, jeg havde nogle venner og sådan et miljø omkring mig, som ligesom bakkede lidt om omkring det, jeg lavede. det tror jeg, uh, Jeremy uh, fra, fra, fra Flip Skateboards uh, på det mm. tidspunkt, det tror jeg, han, han kunne se et eller andet der. Han kunne se, at der var en eller anden gnist i mig, selvom at jeg ikke på et tidspunkt var så dygtig. Og for mig var det sådan en kæmpe overraskelse, at det var mig, som de synes var interessant. Mm. Fordi jeg synes der var masser af mine, mine venner og andre danske skater, som var sådan var bedre end mig eller sådan havde et eller andet andet og og byde på men mm. øh, men ja han øh, de spurgte ind på mig og, om jeg ville have sponsoreret af det her firma de havde osv. så videre og det, øh, det var også på det tidspunkt sådan en, en drøm der kom i oplevelser. jeg havde ikke nogen andre sponsorer sådan øh, hverken sådan øh, skate shops eller distributører eller noget som helst i den stil altså det var sådan det var det aller, min allerførste sponsor og det var, sådan, det var et legit boardfirma, der sådan mm. lavede proboards og sådan var et uh, sådan relativt stort firma på EU, europæisk skala dengang mm. uh, så det var helt sindssygt, og det var jo, jamen det var så der var jo ikke så meget i det kan man sige andet end man fik nogle gratis boards, så man var sponsoreret og de her ting uh, men når man er 15 år så er det bare sådan så er det sindssygt, du ved ikke. Ja. Øhm, og det det tændte selvfølgelig et eller andet i mig. Øh, faktisk sådan allerede sådan på dagen, kan jeg huske, jeg havde sådan en eller anden oplevelse af, at jeg allerede sådan var bedre. Meget, ja. <laughs> mystisk, meget mystisk, men sådan, sådan havde jeg det der den, den eftermiddag, eller tidlig aften, eller hvornår det var. Øh, der om søndagen, må det have været, eller sådan noget. Ikke? Øh, og der var jeg bare sådan... Instantly bedre til at stå på skateboard, og bare af den her anerkendelse, at vi vil gerne sponsorere dig, og sådan noget. Man skal være bedre til at anerkende en anden rosine. Du må tænke på, hvor stor en indvirkning han egentlig har i din karriere, fordi han ser dig allerede der, og giver dig et boost, og du bare med det samme føler dig 10 gange bedre, bare på det. Jo, jo. Jamen altså, og det var det ultimative boost, på det tidspunkt, og det er jo også derfor, tænker jeg, eller... Det er en af grundene til, at jeg stadig skater for de firmaer, og stadig har en relation med Jeremy nu. Mm. Øh, jeg er 30 år efter, ikke? Mm. Hvad hedder det? Og øh, ja, altså det, det er min familie, og det, det er dem, jeg har sket med i, i, i rigtig mange år, og jeg har rejst i hele verden med dem, og øh, altså på den måde, så, så føler jeg på en eller anden måde, at jeg, jeg skylder min karriere til Jeremy. Så, så mm. der er sådan meget... Øh, ja. Det er meget sådan... Øh, tæt på hjertet og sådan ja. så uh, taknemmelig i den retning, ikke? Um, så er du ikke så ja. arrogant jo nej nej, nej. <laughs> det betyder <ved laughs> jo også meget om din karakter, og dine værdier jo ja ja at man, at, for der er jo super mange man ved i mange forskellige slags hensene, om det er musikere sportsfolk kulturfolk whatever som bare hurtigt glemmer dem som egentlig var der fra start af ja, ja, det har man ja, hørt du tal i gang, og ja. det har jeg selv prøvet ja. på egen krop ja. hvis jeg men jeg er lige men, ja, ja. men bare for at sige sådan noget. så man hjælper nogen ja. og så lige når de rammer toppen så det er det sådan lidt nah, okay du, whatever ja du, ja, whatever, ja der opstår nogle muligheder og så er der nogen der hurtigt til springe på de muligheder. Det kan mm. også være nogle gange, at det måske, at der er andre mennesker, som mm. kan gøre nogle andre ting for en, som, som ja. de muligheder er bedre. Altså, det, er det, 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 det er jo ikke alle historier, som ligesom skal, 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 være, skal være på samme måde. Men, men det der var fedt ved, øh, ved Jeremy og Ian fra Flip, det var, at de ligesom også på en eller anden måde. Øh, sådan lidt kørte det, som om, at de også på en eller anden måde var agenter for os, som var på teamet, okay. men uden at tage penge for det, så okay. de, de hjalp os til ligesom at, at finde andre sponsorer, og, sådan, og selvfølgelig også vejlede os til, hvad skulle vi gøre i vores karriere, og alle de her okay. sådan, forskellige ting, så, så på den måde har de været utrolig gode til ligesom at værne om deres teamriders og, og sådan give en god vejledning, og sørge for at sætte dem i de rigtige positioner, så at deres karriere kunne blive så frugtfuld som muligt, eller hvad man skal sige, ikke? Så vi ligesom kunne blomstre, og det, det har jeg i hvert fald sat rigtig, rigtig stor pris på gennem tiderne. Øhm, ja. Det er fandme fedt, altså det viser også stor karakter hos dem, ikke? At de mm. bare går ud over det, ja. det, at det bare lige giver nogle balls, og tænker, ja, ja. Jeg ja. Ved, at de bare har været så meget, ikke? Ja, det er, det er en smuk historie, synes jeg i hvert fald. Ja. Hvad hedder det? Lige pludselig, så har du en... En, en aftale, og i, mm. i skateverden er det jo noget af det vildeste åbenbart på det tidspunkt. Det er det sikkert stadig, men det her med at have et board med sit navn på. Mm. Det første spørgsmål er bare, hvorfor er det så stort at have det, og hvad er det, hvad er det, hvorfor betyder det lige præcis det så meget? Øh, jamen, det betød jo også en del mere i gamle dage, og det, det, det betød jo, at man blev pro. Det var det at være professionel dengang. Okay. Det var, at man havde et skateboard med sin navn på, med sin egen grafik. Så det var ikke og noget med pengene at gøre? Det var, Nej, det, var, det, var sådan, det, der gjorde det pro? Ja, altså hvad hedder det? Man, og det er ligesom en eller anden anerkendelse af, fra industrien eller fra et eller andet bestemt firma om, at man har nået et eller andet øh, vist niveau, eller hvad man skal sige. Det gør jo, at... Øh, at altså dengang, der var ikke lige så mange skateboardfirmaer. Mm -hmm. Der var måske ti... 20 firmaer eller sådan noget på verdensplan som sådan betød noget, øhm, så det var sådan en meget lille hvad hedder det øh, øh, klub af, af firmaer som ligesom kunne sige hey ham her han er pro det er vores øh, nye statsning han er han er en af de bedste i verden eller yeah. i hvert fald for os ikke? Mm -hmm. øhm, og det jamen det gav bare noget noget helt specielt man kan sige det der med at være pro det er sådan der sådan jeg ved ikke om det har mistet sin betydning, men det er blevet et lidt, lidt bredere fænomen. Der er rigtig mange øh, firmaer nu øh, rundt omkring i verden, og der er rigtig mange som der små firmaer, som folk bliver pro for. Vi har lige snakket lidt om det her med øh, pro skater, så siger mm. du i gamle dage var sådan, noget, så fik du dit navn på at pro når man siger pro i andre sports, så det fordi man får penge, mm. og man får ikke bare penge, man får gode penge. Mm. Øh, Hvordan bliver man pro skater og lever af det, sådan, hvis du skal break it down? Og så ud over det, så er det jo sjovt med skating, det er, fordi det bevæger sig i en subkultur, og så bevæger det sig også i sport, altså en rigtig sport. Og når jeg tænker på for eksempel rap, mm. så er det en af de øhm, musikgrene, hvor at sådan noget med at være sellout er på det højeste du kan godt gå ud og lave som popmusiker, men dine kan godt lave 10 samarbejder med 10 brands, mm -hmm. og der er ikke nogen, der siger noget som helst. Men hvis du rapper, og især i gamle dage lavede noget, så er du, sådan, så er du sell Jeg ja. kan da selv huske min egen hjemmeside. Vi gad ikke engang have annoncer på vores hjemmeside. Selvom okay. jeg burde have gjort det, fordi så kunne vi tjene lidt penge. Så jeg ikke skulle leve for 3.000 kroner om måneden. Ja. Øh, men vi var så stadig, og vi var meget sådan, du ved. Så mit spørgsmål er sådan lidt Tvedelt faktisk ja. Den er både på det her med Hvordan bliver man pro Og være brug pro skater Og lever af det Og en anden ting er Hvordan balancerer man så Det her med Seller eller de der Fordi at for at kunne være pro Så skal du have sponsorat Og skal have dit Du skal have den mm. Kan ja. du forstå mit spørgsmål? Ja, ja. Det synes jeg er sygt Men... interessant Fordi det er jo også grunden til At brands vil sponsorere en skater Fordi når noget er så subkulturelt Og så original Og så autentisk Ligesom rap er ja. Så giver det 10 gange mere værdi for en virksomhed at gøre det, end det gør for at lave med en popmusiker. Ja, ja. Synes jeg personligt. Ja. Jamen præcis, man kan sige, hvis man hvis vi igen tager det tilbage til den gang, da jeg, da jeg blev professionel ja. og begyndte at tjene penge på det osv. Øh, jeg havde snakket med en her for nylig, og så, så prøvede jeg sådan ligesom at forklare det, hvad det gik ud på osv. Og, så videre. Øh, og så sagde han bare sådan helt koldt, Nå, men så I var, I var influencer, før at der var influencer. og det er faktisk helt korrekt, hvad skal man sige. Så på den måde har det altid været meget naturligt at, i skateboarding og gerne må reklamere for brands. Okay. Men dengang, der skulle det bare kun være skatebrands. Man, må, man, måtte ikke i vores lukkede, indsnævrede cirkel, eller hvad man skal sige, skateboardmiljøet, øh, der skulle man helst ikke reklamere for noget, der kom udefra. Aha. Øh, så, så skateboardfirmaer øh, sko der var lavet af skateboardproducenter og tøjfirmaer og så videre øh, det var sådan som så man ligesom øh, lavede øh, det var sådan man kunne tjene penge og være, være sponsoreret ikke? og det her med at have, have, et, øh, have et board med sit navn på fik du 2 dollars per board du solgte og så videre, der var nogle royalties og så videre ikke? og der okay. har også været andre forskellige øh, signaturprodukter og så videre man kan have ikke? det man kalder affiliate link nu om dagen Ja, ja. Swipe op på 15 procent eller sådan. Ja, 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 ja jo, der, hvad hedder det? Men, men, øh, så, så det var sådan, det var sådan lidt sådan som det fungerede. Øh, og hvad altså, så hvis folk så lavede noget, med, for eksempel i den tid? Nu ved jeg ikke om det er anderledes nu. Jeg ved for eksempel, du har lavet noget med Martinique, ja, ja. som også måske var lidt skal jeg, jeg ikke" og sådan noget. Men hvad så i den tid, hvis der var nogen, der gik ud og gjorde et eller andet, som var sådan lidt? Nu lavede jeg lige noget med. Ayers øh, Ja, men altså jeg har, øh, jeg har altid sådan, eller ikke altid, men sådan, sådan fra slut 90'erne eller omkring 0'erne måske har jeg sådan altid levet lidt på grænsen af hvad der hvad man sådan, hvad der var accepteret i skateboarding mm. og hvad der og hvad der ikke var hvad hedder det fordi der er en masse kæmpe muligheder for at lave nogle fede ting. Med de og forsørge sin, med sin de familie her, Ja, også forsørge sin familie Men også den, at lave, lave nogle cool ting Med, med de her større brands osv Fordi de har nogle penge Og de kan åbne nogle døre Og, og skabe nogle muligheder mm -hmm. øhm, så, øh, så Men for mig har det altid været det her øh, Den her balancegang Mellem at skulle Sørge for at man er en del Af det man vil kalde Et core skate -miljø. Altså være med til at producere skatevideoer øh være med i alle de rigtige øh, magasiner og, og så videre tage på tage på tours Øh, ude og skate foran folk. Og hvad betyder en, det, ved. at tage på tours Bare lige der Jamen, så tager du på en eller anden skate-tur sammen, eller en brand tager rundt, laver nogle opvisninger måske, eller så tager vi bare på nogle tours, hvor vi bare er ude og skabe content, hvor vi bare sådan mm. måske alle sammen hopper i en van og kører på tværs af USA, og bare skater alle mulige sindssyge spots. Mm. Øh, så filmer man måske det på vejen, tager en masse fede bøder osv., og, så videre, og det kan så blive en artikel til, okay. Thrasher Magazine der er der måske mange, der kender, men, eller alle mulige andre skateboard-magasiner, eller hvad det nu kan være. Ikke? Øhm, så på den måde har, man, har jeg været med til ligesom at være ude og skabe content, og ligesom at være med på det her sådan, gadeplan, mm. og sådan, skete de rigtige steder med de rigtige mennesker i rigtig, rigtig mange år. Men samtidig har jeg også haft den anden side af balancen, hvor jeg også har brugt en masse tid af min karriere på, Blandt andet sket konkurrencer, som sådan set mm. ikke er en særlig sådan, cool ting at gøre i skibsbordverden. Hvad hedder hvorfor det? det øh, øh, den kommer jeg tilbage til. Og også øh, sådan, skate for nogle, for nogle brands, som måske ikke er sådan direkte involveret i skateboarding som, for eksempel, som Monster Energy for eksempel, eller ja. jeg har også, jeg har også for nogle mobiltelefoner og sådan noget tidligere hen over i USA'en, eller Boost Mobile og ja. sådan forskellige andre ting, og lavet reklame for nogle af de her ting, som, som er sådan fuldstændig ude for skateboard miljøet, men, men for mig har det været vigtigt, at jeg havde stadig havde de her rødder, der går tilbage i core mm. og ligesom at tage tilbage og have fat i de værdier, som jeg nævnte fra. Øhm, så det er sådan en, en balancegang, som, som jeg sådan har, har hvad hedder det, øh, skulle gå gennem min karriere, men som også har, har givet mig en, en stor værdi på begge sider, fordi at jeg har haft noget mainstream værdi, som øh, alle de små firmaer har kunnet gøre godt af, men samtidig har jeg haft en værdi for mainstream firmaerne, som har kunnet nået ned i et lidt mere underground-miljø. Så har ligesom have haft en god balance og kunne, kunne lave en eller anden bro mellem de to miljøer. Um, og så det her med at, at skabe konkurrence det er der jo selvfølgelig mange af de store øh, øh, firmaer, mobiltelefonerne, energidrinksfirmaerne og alle de her ting, som tænker, oh, det er utroligt spændende, fordi det jo kommer på fjernsynet, og, sådan, og så får mm -hmm. vi vores logo med der. Det er selvfølgelig der at de synes, at, om der er en kæmpe værdi for dem. Um, men hvorfor er det ikke populært, spørger du, at mm. skabe konkurrencer? Og hvorfor er det ikke... Um, ja, hvorfor er det ikke det? det og det er sjovt nok, med, også igen med OL og alle de her ting, har jeg jo gået, og jeg har fået spørgsmålet meget også, sådan, jamen, hvorfor er det, det ikke er så, så, interessant for skater, det her med konkurrencer, og har også gået og analyseret lidt på det osv. Men jeg kommer lidt, du gør sådan meget filosofisk til det igen, så har jeg brækket lidt ned til, at hvad hedder det, når du første gang du står på skateboard, der handler det ikke om konkurrence. Det handler om en personlig udfordring, mm. øh, eller noget fællesskab med nogle venner. Øh, prøve nogle grænser af. Få et grineflip, der er en, der falder. Øh, eller bare sådan prøve nogle ting. Tør jeg det her? Tør jeg ikke? Kan jeg? Kan jeg ikke? Prøve en masse grænser af. Det, det er spændende, og det er interessant. Øh, og det er det, der det, det bliver fanget af i skateboarding, og meget miljøet, tror jeg, altså venskaberne osv. Også, ikke? Øhm, første gang, du får et bordtennisbat i hånden, der handler det om at slå din modstander. Første gang, du spiller tennis, handler det om at spille, slå din modstander. Første gang, du slår ned i skolegården og spiller fodbold, der handler det om at slå en modstander. Så den her mentalitet med at skulle være bedre end den anden, øh, når du står på skateboard, eller, eller skulle slå nogen, eller skulle vinde, det er sådan en ting der bliver introduceret i en skateboarders øh, hvad skal man sige, perspektiv eller øh, pafri, eller deres, deres, mentalitet, måske efter de har skatet i to eller tre eller fire år, måske aldrig. Der er masser af skater, som der har skatet hele deres liv i 30-40 år og aldrig har deltaget i en konkurrence sikkert og aldrig kunne tænke sig det. Fordi det, det perspektiv, det er ikke det, der er 100% det ultimative skateboard, det, der det gør det interessant for, for alle individerne derude. Selvfølgelig er der nogen, som synes, at det, det er jo også en sjov måde at, at prøve sine egne grænser af og måle sig mod andre mennesker og alle de her andre ting, man kan, man kan få tilbage igennem, hvad hedder det, øh, hvad hedder det og skabe konkurrencer. For mit vedkommende har det skab, skabt en værdi til mit. Brand er et lidt, uh, lidt svært ord Men til min karriere Det har skabt en værdi for mine sponsorer Og hvad jeg kan så videre At jeg har kunnet ske konkurrence Og kunne nah, okay han har været verdensmester Han kan være med i den her konkurrence okay. Han rejser herhen og stiller op i den her konkurrence I Brasilien eller Japan Eller whatever Han, han er et ansigt Vi får noget ud af ham på okay. den måde ikke? Men, uh, men for mange Der eksisterer det der slet ikke Og det er slet ikke interessant De, sikkert, de fleste skater er sikkert sådan set også ligeglade Med hvem der vandt OL eller hvem der bliver verdensmester eller et eller andet det er ikke det der gør skateboarding interessant for dem øhm, så derfor så hvad hedder det, så ligger det her med at skete konkurrencer, det ligger lidt over i den her sådan mainstream sådan lidt uncool ting det har den i hvert fald gjort i mange år og okay. gør, den, gør det stadigvæk på en eller anden måde i mit perspektiv i hvert fald okay. selvom jeg har været en stor del af det så det, det var et meget langt svar, du fik der på men et par det, forskellige spørgsmål. Det er det, uh, det, er det svar. Ja, tak. <laughs> det, noget af det, jeg har mig allermest til at spørge mm -hmm. dig om i dag, ikke? Uh, det skulle jeg selvfølgelig have spurgt om i starten, da jeg nævnte det, men du, det var sådan noget, hvordan sker Tony hawk tingen Og hvordan, uh, hvad er det for en deal, og hvad sker der? og, hvor, og, og Altså, helt det der. Hvis ja. du kan kode det ned, det behøver ikke at være et kort svar, men hvis du kan give mig den der start her, der, der, lige pludselig, det, jeg har også hørt, der kommer lige pludselig checks ind, men hvorfor kommer der in? Er det, fordi de bruger ja. de et navn i spillet? Eller er det... Jeg synes, det er helt det der, ikke også? Ja, ja. Det synes jeg er fucking spændende. <laughs> altså virkelig sådan der. Jeg sidder bare nu som en dreng <laughs> på en skolebænk og tænker, nu snakker læreren. Eller... Ja, ja, ja. Så vil jeg nok ikke have lyttet, men <laughs> <laughs> jeg ville ønske, at sådan noget her lærerne fortalt ja, om i, ja. i skolen. Ikke? Ja, ja, ja. ja. Øh, jamen altså... Øh... Vi var jo 10 pro-skater på det tidspunkt, som ligesom blev valgt ud, ud over Tony Hawk øh, til at være med i det her spil. Øh, som han ligesom havde ligesom, øh, håndplukket på en eller anden måde, og syntes, det var dem, som der, som der ligesom skulle være med. og Det var jo selvfølgelig øh, på tidspunktet nogle af af dem som øh, ja var, var, var de absolut bedste eller øh, de mest marketable eller eller hvad det nu var ikke øh, der gjorde at, at, at vi kom med øh, og øh, ja den gang var det jo sådan meget det var jo det var ikke samme grafikker, som det er i dag, så det var også meget lavpraktisk med at komme ind og ligesom åh, lige finde ud af noget tøj, vi ville have på, at de tog nogle billeder af os, og de prøvede at scanne vores ansigt, men man kigger på de der grafikker der, og man kan oh, du nok se det en selv, men det, det kunne man dengang, det synes man, det lignede meget, åh, oh, det ligner meget sådan noget, Aha. men øh, ja, det gør det nok ikke i dag, vel, men mm. hvad hedder det, øh, øh, jamen, og, jo, og så var der jo de her øh, royalty-programmer, som det var bygget op omkring os, ikke, og, og i hvert fald i forhold til det første, var de slet ikke klar over, hvor stor en succes det ville blive. Uh, det, blev en kæmpe succes. det blev en kæmpe succes. og det blev uh, verdens verdens sælgende videospil på, på, på det tidspunkt, altså of all time, ikke bare det år, altså det solgte flere videospil, end nogle andre videospil nogensinde havde gjort. Øhm, <laughs> og, øh, hvad hedder det, ja, det blev kæmpe, og... Øh, kan du huske følelsen, du, hvor du blev kontaktet omkring det, og der det så også kommer ud, og det boomer, og... Jamen, altså, jeg tror, det der med, fordi det blev tit spurgt, det der med, om hvordan ringede Tony selv, og ja, ja. jeg har faktisk ikke huske det, sådan helt, helt præcis, men ja. øh, sådan på tidspunktet, ved jeg i hvert fald, at der havde det ikke haft så stor en sådan værdi for mig. Det tænkte jeg, nå, det er sgu da fedt, og det lyder sgu da spændende, det vil jeg gerne være med til, men på et tidspunkt, hvor man slet ikke klar over, hvad for en ligesom impact det vil have, både på skateboarding, øh, men også bare sådan på på mainstreams syn på skateboarding. Altså, hvor, hvor, hvor langt det vil række ud. Så man tænkte, oh, okay, det, det, er et spil, som skater kommer til at synes er sjovt, og bla, bla, bla. det sælger, hvor der var sikkert måske et par hundredtusind kopier, og så er det det. Men at det skulle sælge millioner og millioner kopier, det var vi slet ikke klar over, at det vil række så langt ud. Så, så, du sidder i dag og har haft nogle sindssyge oplevelser ja. som barn omkring ja. det nede i ungdomsskolen. jeg har ikke noget med skating eller, skub, eller, hvad altså, ja. Og uh, hvad hedder det... Um, og, og, og det, det var jo, det var jo sådan det var jo ret vildt ikke men men jeg synes godt man ligesom kunne mærke efter noget tid at det var sådan okay det her det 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 bliver sådan det bliver ret stort på en eller anden måde ikke men mm men altså inden, der, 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 der tænkte man slet ikke over det. <laughs> altså, men, jeg, jeg, kan huske faktisk, fordi vi fik nogle, fik nogle, øh, nogle demos på det, ja. og vi fik sådan en speciel, vi fik sådan en speciel Playstation tilsendt, der kunne spille de her øh, demo-kopier øh, der, ikke? og så lagde man den der CD i, og så videre. Øh, og der kan jeg huske, første gang jeg spillede det, der kunne jeg godt mærke, at der var et eller andet specielt, som ja. gav mening i forhold til, hvad et, hvad skateboardspil kunne, i forhold til, hvordan Motorikken i fingrene var i forhold til hvordan det er rigtigt når man skærer. Okay, okay. Øhm, der var no der er det bygget op, hvor der er no sådan, ligesom nogle ligheder i det, ikke? Ja. Som, øh, som på en eller anden måde gjorde det, øh, gjorde det ret spændende, Og ret unikt. Og, og der, der kunne man godt, der, der synes jeg, ligesom, der tænkte, vi, okay, det her, det kommer til ligesom at ramme plet på en eller anden måde. Ikke? jeg tror, det, er, og også, det, det er det en grundene skater, til at folk spillede det så meget, fordi ja, jo. ligesom jeg sagde til dig før, at hun sagde gå op på et hvor det ser umuligt. Ja men man vil jo stadig gerne have følelsen af det. Ja, jamen det var den første ligesom skateboardspil, hvor der var en controller, som ligesom gav den rigtige oplevelse ja. af, hvordan tricksene rent øh, faktisk er sammensat. Mm. Altså rytmerne i det, eller hvad man skal sige, i at lave trick mm. gennem fødderne, var de samme rytmer, du skulle bruge gennem fingrene. Mm. Øh, så på den måde kunne det noget helt specielt, og, og det gjorde så også, at det blev taget så godt imod. Og, ja, blev Var det meget kæmpe. for dig også? Ja, bestemt, bestemt. Øh, altså, jeg ved ikke lige præcis. Du sagde sådan når mange... kommer, der bare checks. Men, ja, ja, men, det, men, det, men, det hvad kom, men, hvad kom, det, de checks af? Ja. Jamen det var royalties, og der var jo det her program, som der var i den her kontrakt, som vi havde, jeg vil ønske jeg stadigvæk havde kontrakten liggende et eller andet sted. den er sikkert blevet smidt ud igennem årene, eller et eller andet, hvad hedder <laughs> det. Men det var jo sådan noget, per 250.000 kopier, så får du en eller anden øh, bonus, okay. øh, udløsning af bonus, og per 500.000, og per en million, og bla bla bla, og så, videre, så videre. og det var jo sådan, det kom jo ud til PlayStation til at starte men der var jo også et Sega-system og Nintendo, ja. og du ved ikke, det kom sikkert også til Game Boy, altså det var sådan noget, på fem forskellige platformer eller sådan noget, du ved ikke, ja. og så blev det den her kæmpe succes, og det første spil, havde de slet ikke regnet med, skulle blive så stor en succes, så de her royalty-programmer, de havde sat op, de var sådan ret sindssyge, hvor de, var de her, åh, oh, hvis de sælger to millioner, åh, oh, et eller andet, du ved ikke, 40.000 dollars, bare hvad, for at få jer til at skrive ja, ikke? under, og så var det sådan okay, vi ramte fucking to millioner, eller du ved, åh, oh, vi ramte også tre, og vi, oh, så, så, det, var sådan... Ja, det, var, det var, det, var, rimelig sindssygt, det der med, nogle gange, ja. så kunne der komme sådan tre, fire checks dumt ind om ugen, der var, man var sådan kigge på den, der var sådan, okay, det er rimelig seriøst. Så, men det var bare, det så noget hos det var dejligt, dig, sådan mentalt? Fordi at man ser jo meget med fodboldspillere, når de er unge, og så får de lige nogle øh, penge, skifter klub, og så bliver de helt skøre. Nej, det synes jeg ikke. Altså, hvad hedder det? Jeg synes altid, at har været meget heldig. Ja. På den måde min karriere har udviklet sig, fordi jeg har aldrig haft sådan et øh, sådan et definitivt moment eller øh, moment eller hvad man skal sige øjeblik, hvor at der blev jeg berømt eller du ved ikke eller, eller der blev jeg altså, signet til en eller anden stor klub eller, ring, eller hvad eller. det er. Du ved ikke. Ja. Øh, for mig har det altid jeg har altid oplevet min min succes som meget gradvist mm -hmm. øh, og kommende fra sådan virkelig fra ingenting, altså da jeg blev sponsoreret af Jeremy og dem tilbage i 1990, som vi snakkede om tidligere, mm. der var det sådan noget, jeg fik et par gratis sports, sov på gulvet, og du ved, sådan fik lidt mad, og det var ikke bare sådan, åh, nu er du sponsoreret her, og der er en masse penge, og alle de her ting. Mm. Så alle de her ting, de kom ligesom gradvist, og også, øh, okay, da vi kom yes. til USA, øh, stille og roligt, øh, fik bygget flere og flere sponsorer på, så, så den her sådan, ja, hvad, hvad er det? velfærden. ridder om at dårligt men ord. Men, men, men den her succes, kan man sige, den kom meget, succes. Ja, den finansielle succes kom meget gradvist. Ikke? Ja. Øh, så på den måde synes jeg, at jeg har været meget god til ligesom sådan at sådan at holde benene plantet øh, på jorden. Men, men det har ikke været lang tid efter at de første af de her Tony Hawk Pro sker, øh, hvad hedder det, øh, checks begyndte at komme, at jeg øh, købt mit første hus eksempelvis og så videre. Det synes ja, ja. jeg er bare er interessant, for jeg tror ikke, at sådan nogle aftaler, som du siger, det her med royalties og sådan noget, ja. de tror jeg bare ikke havde været der nu. Så ville det være sådan noget, så ville du få et rigtig højt flat fee, ja, ja. Du ved, og så ville du være sådan, okay, selvfølgelig tager jeg det, jeg skal bare være med i det der spil. Ja. Og så ved du ikke, at det der spil, det bare eksploderer. Ja, det er det sindssygt. Ja, ja. Og, og så sidder du og tænker, fuck, hvis jeg nu har fået en royalty, så <laughs> ville det være lidt bedre. Det ville også give mig lidt mere longevity, ja, i stedet ja. for bare sådan en e-bang. Ja. Øh, det er meget interessant. Men ja, men de har jo lige lavet spillet igen her, for det kom udkommet her for et års tid siden, ikke tror jeg? Ja, ja og det var fra ja. Playstation. Det er sjovt, du snakker om det der med, du, når man hører alle de her ting, og lad os antage for eksempel der er jo super mange, der hører den her podcast, som måske ikke ved særlig meget om din historie. Mm. Fordi at måske det yngre, eller, eller et eller andet. Jeg synes, det er ret vildt at tænke på, at, jeg har også hørt at du har skrevet, du udtalt sådan noget, men det gør det nemmere for mig, når jeg er hjemme, at der kun er 13 år i der gengælder noget på men det var lidt sjovt, at mit navn var, når mit navn er 10 gange større end Anja Andersen og, Kenneth på verdensplan. Mm. For en dansker ville det lyde meget arrogant og meget sådan, Jan, de lov for shit og sådan noget, ikke? Altså, mm. jeg, har altså jeg er jo pisse ligeglad med Jan, fordi det du egentlig siger, det er jo straight facts, som jeg kalder det. Ja, det er <laughs> måske meget arrogant at ja, sige ja. det, men... Uh... Ja. Altså, men det, nej, men min point er bare sådan, at det er jo ret sygt alligevel. Altså, sådan, er, er det ikke sådan lidt ambivalent følelse på en eller anden måde, sådan at at i det jo, land, det er du det er, er det. fra? Jo, det er det meget, hvad hedder det, øh, det synes jeg, jeg kan, men jeg kan se øh, både de positive øh, aspekter i det, jeg kan mm -hmm. også se, øh, se det negative, eller måske, mm, hvad skal man sige, den, ja, lidt, det er lidt en manglende siger også anerkendelse. Det, fordi du, du siger ved, også ikke? det her, ikke? Du siger, når Thomas Bjørn bliver nummer 37 i en turnering, så råber medierne hurra alle vil. Men når jeg vinder bronze i X Games, trækker det ingen overskrifter. I det amerikanske mediebillede, så svarer det til en X Games, altså en tredjeplads på PGA-turen. Ja. Det synes jeg er ret interessant. Ja, ja. Og det er jo... Øh... For nogle ja. mennesker vil det jo føles som inderbrændthed. Ja, det, men hvordan, det, synes for... jeg ikke, det synes jeg ikke, det er. Det er nej, nej, ikke jeg siger for nogen. nogen. Ja, ja, ja. Det ved ja. jeg godt, det ikke gør hos dig. Nej. Jeg er på bølgelængde med det, ja. bare roligt. <laughs> Men jeg siger for nogen vil det måske føles som sådan en lidt øh, Indebrændende Men hvad er det egentlig du føler og grunden til at du også udtaler det og Hvad er det, det der inde i dig som, som gør sådan et hey hvad sker der her Jamen altså jeg tror altså, sådan, Citatet kommer af at der er nogen der har ligesom, altså, spurgt ind til det Ligesom, du, at du, ligesom du spørger ja. ind til det nu ikke? Ja. Og det, det er jo bare Lidt lidt, uh, lidt spørgsmål jeg kunne mærke eksempelvis Her til OL hmm. Da der kom OL og lige pludselig uh, Min deltagelse der blev, blev Officiel Mm. at så ringer telefonen lige pludselig hver dag. Mm. Øhm, og det er jo en sådan lidt underlig fornemmelse, øh, hvor man kan sige, at jeg er ikke. altså jeg piker ikke min karriere. Mm. Det har jeg gjort for 10-15 år siden, eller hvad det var. Jeg har ikke. Jeg har ikke gjort noget specielt. Jo, jeg har kvalificeret mig. Det er jo også øh, flot af en herre i min alder, kan man sige. Men, men lige pludselig er jeg super interessant, fordi der står OL på. Men, men hvad hedder det? Men alle mine andre bedrifter, som jeg har en øh, 20-30 årig karriere bag mig, øh, med verdensmesterskaber, europamesterskaber, X-games og alle de her andre sindssyge ting, jeg har opnået øh, gennem min karriere, de er bare sådan de er ligegyldige. Men fordi det lige pludselig er OL, oh, så wow, ham skal vi have fat i, oh, kan vi snakke og alle de her ting. Så det, det synes jeg jo bare sådan, er lidt åndssvagt. Og der er vi jo sådan meget... altså vi er jo igen sådan meget danske med det der, ikke? Så var der det der tidspunkt, hvor det var det der curlinghold, ikke? Mm. Der lige pludselig, jeg ved ikke, om de fik nogen, jeg ved ikke, om de vandt guld, eller om de fik nogle bronzemedaljer, eller de var, det gik i hvert fald godt på et eller andet tidspunkt. Og så hele landet for, oh, curling, man, og kæft for, vi er gode, og hvor kæft for, vi kan, ikke? Øhm, og øh, fodboldlandsholdet er jo super fucking sejlede nu og ja. mega gode, og hele øh, julemandsinger og alt det der hele og de forstår at samle ja. øh, nationen og alt det her hvad hedder det det synes jeg var super spændende og super fed mm. men men hvad hedder det men men der er jo også noget rigtigt og øh, sådan noget rigtigt bag det mm. du ved ikke altså der er der er de fucking gode ja, ja og du skal bare og lige de, huske du skal bare lige huske for jeg kan ikke huske hvor nogle få år tilbage så havde der ja, altså problemer lige så... med at fylde parken. Ja, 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 bare ligesom du ved, det. altså det. Ja, det er sygt noget, når man tænker tilbage ja, ja. på det. Men men og der, det er fodbold. Synes, ja, men jeg synes bare der sker der sker bare mange ting sådan ja. sportsmæssigt, hvor der sådan og måske fordi det er badminton eller nogle af de her andre mm. sådan, hvad hedder det sportfoldebox op, med. så som, som som vi kender derhjemme, ja. og der skal det lige gå bare en lille smule, og man skal lige snuse til noget et eller andet uh, US Open eller noget Wimbledon eller et eller andet tennis, hvor det er sådan, åh, blønder nummer 25, så, wow, man så har kæft, hvor er det flot og sådan noget, mm. ikke? Altså, det, kan, det kan folk følge og, og, og hvad hedder det? Og det bliver der skrevet om, ikke? Mm. Øh, men ja, men ja, for mig er skateboarding jo på verdensplan jo i samme kategori som de her mm. uh, ting. Det kan godt være, at det ikke er de samme uh, uh, sådan pengepræmier, men det er skateboarding og en kæmpe på mm. verdensplan. Det er ja, altså også rent indflydelsesmæssigt, som jeg ja. sagde, det der med, at du ved, for eksempel, sådan noget med, med fashion. Mm. Og... Og, og musik for den sags skyld også. Altså hvis du bruger en sang i en kendt video, som en skater har lavet. Mm -hmm. Jeg ved der er også det der i community, men man laver ikke det samme trick samme sted som andre, ja, ja. og man laver og man bruger ikke den samme sang og alle de her ja. jeg, kalde det, jeg jeg vil kalde dem video mixtapes, fordi jeg kommer fra huske and One mixtapes. Basket mixtapes. Ja, okay. det, Jamen, det, var sådan noget, der var rigtig populært på et tidspunkt. And One mixtape, And One var et brand, og så havde de ja. de her mixtapes, hvor du var folk spillede på rockerpark, Park, spillede på freestyle, og de var med basketball, og så lavede ja. sådan nogle mixtapes episoder, der var også på et tidspunkt, jeg, jeg kan ikke huske om det er And One, men der er sådan et, på et tidspunkt, jeg tror ikke det er And One, men sådan noget, hvor JC kommer, skal have et hard hold mod Fat Joe's hold, og så bliver den der kamp aldrig til noget alligevel, og sådan helt den der stil der, det der med, at når jeg så ser de der skate videoer, filmer på fisheye, helt rå, mm -hmm. du var tracks, du det var det er, jo, det er jo kunst jo ja, ja, kan du og føle det det er sådan ja. det er ægte kunst ja. bare kulturmæssigt, sådan du, jeg er virkelig vild med det ikke? Ja. og det er jo også noget der man slet ikke i medier eller andre steder sådan der øh, anerkender mm. var, Altså jeg kan godt forstå hvorfor du har det som du har det mm. øhm, men ja men det er det er sygt altså var, når man tænker over at du kan være et sted så er du bare helt sådan her men hvordan er det så og har boet i USA så mange år, og så bo i Danmark? For det gør du jo nu. Mm. Um, Hvad er det for nogle forskelligheder, positive, negative, whatever? Ja, men altså, jeg synes jo... Øh, altså... Den eksisterer jo måske nok i en mindre grad, end den, den, gjorde, da jeg var ung, eller da vi var unge. Mm. I er den blod... øhm, men, men altså, da jeg rejste til USA, og sådan, i min, igennem min opvækst, der har den jo været i fuld flora, eller hvad man skal sige. Mm -hmm. du ved, der var ikke nogen, der havde store biler herhjemme, der var ikke nogen, der sådan blærede sig, eller gjorde noget, eller så videre. Så kommer man til USA, og så er det jo, du ved... Øh, ja, buluer og fucking store biler og folk bare snakker om, hvor fede de er og hold kæft hvor er jeg god til de den og, daten, og så det er jo sådan en sådan meget anderledes øh, kultur og hvad hedder det øh, som jeg på en eller anden plan øh, synes man skal ikke være så bange for men samtidig så er der selvfølgelig noget i andeloven, som måske også er en, en god ting. Men det synes jeg, det har jeg kunnet balancere rigtig godt, det der at kunne kun opleve begge de der to verdener, en kæmpe kontrast at komme derover. Mm. Øhm, og så igen det der med, med, når man så flytter hjem igen efter 17 år i USA, øh, flytter hjem til Danmark igen, og så, øh, jamen så ligesom føler også at have fået lov til ligesom at. Og få lov til ligesom at, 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 at også, jamen, vise sig selv lidt frem mm -hmm. på en eller anden måde. Mm -hmm. Det handler hele tiden om balance. Mm. Mm. Nu er jeg også vægt ja. i stjernetegn, så <laughs> ja. det er... Ja, det samme her. Er du det? Ja. ja, men så kunne du se Den det. Den syvende. var 12. oktober. Ja, okay. Ja, okay. Ja. Så det er derfor, vi ja, ja. vi klikker rimelig godt på mange for. <laughs> du får lige du får lige nævnet, ikke? Ja. Du, øhm. Hvorfor tror du egentlig, at skateboarding det er jo kæmpe på verdensplan ikke? men hvorfor tror du ikke, at det får noget opmærksomhed måske her som den fortjener? Mm, jeg har snakket lidt om det. Ja, men jeg tror bare sådan i Europa og, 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 og Danmark generelt, er man bare sådan lidt, lidt bagefter, ja. øh, sådan, i, i forhold til hvad der, hvad der foregår og øh, selvfølgelig har har medierne også meget at sige. Mm. De har rigtig meget at sige, men men med det sagt, så er skateboarding også rigtig stort herhjemme, mm. og meget udbredt. Når du siger, det er meget større her nu, hvis vi tager i dag, mm. end det var dengang, for der var jo også, kunne jeg forstå på den dokumentar, så, at der var lige pludselig også et kæmpe dyk, jeg kan bare ikke huske, hvornår det var ja, ja. i skateboarding, også på verdensplan. Ja. Jamen det var jo sådan starten af 90'erne, ikke? Ja. men nej, men altså skateboarding er større nu, på landsplan og på verdensplan. Altså, det har, der har, der har aldrig for. været større, okay. end det er nu. Og hvordan måler du øh, det? Under corona kunne øh, alle skibeproducenterne øh, eksempelvis slet ikke følge med. Der på blev slet ikke er, produceret nok ja. varer til at øh, Det er ligesom Battlebat. <laughs> ja, ja. Øh, hvad hedder det... Øh, Nej, så, så det, jamen det, er bare facts. Det, kan man, det kan man mærke, og man, altså vi kender det, vi kan selvfølgelig høre det igennem industrien også, mm. øh, men, men, man kan også bare se det på gader og stræder, og øh, der, sker altså der overalt, mm. hvad hedder det, og når man øh, kommer i skateparksen og så videre, der er virkelig mange små, som der skete der nu. Øh, så, så, det boomer helt sikkert igen, og det er blevet øh, popkultur, og øh, ja, man kan også man, jeg kan jo også mærke det sådan via de, de brands, som man også nogle gange bliver kontaktet af, som gerne ligesom vil være en del af det, eller gerne vil have, at jeg laver en eller anden kampagne for dem, eller eller whatever, eller nogle andre skeder, altså det er blevet, blevet mainstream, ja, ja, ja. du ved, ikke? Man synes du det er nederen, at det er blevet mainstream, fordi hvis du tager rap, så er der jo mange, der sidder sådan op tilbage og siger lidt, ah, det der da mainstream-pissen op, men ja. for mig er ting er blevet mainstream. Lad os bare tage dansk rap. Ja. For mig er det positivt, for ja. det betyder lige pludselig, at mennesker kan udleve deres drøm, og så er det jo bare fedt, at der er mange, det vil sige, at alle på en eller anden måde ja, spiser af det. Præcis. Man skal bare huske at holde sig til, at kunsten skal stadig være fød, så det er ikke sådan noget med, at når du laver en sang, så er det bare, fordi jeg vil gerne lave streams på Spotify. Ja. Du skal lave en sang, for den skal være den bedste, fedeste sang, som er original og ægte. Ja. Kan du følge mig lidt i Ja, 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 bestemt. Så hvordan okay. har du det egentlig? Men Nu gav jeg det bare min ja, i forhold til jamen. rap, for ja. der er jo mange, der vil sige, at oh, det nederen er nederen, at det er blevet til gengæld har jeg tidligere i podcasten sagt, at jeg havde noget at om i skal jeg aldrig lytte til det. Men ja. det er ikke ens betydning med, at jeg ikke synes, at det er fedt, at det er blevet stort. Nej. Forstår du forstår forskel? Ja, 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 bestemt. Ja. Og, og jeg har heller ikke noget imod, at det er, er, er blevet mainstream. Øhm, jeg synes heldigvis, at, at skateboarding rummer så mange ting, hmm. øh, ligesom din parallel med musik, hmm. at øh, jamen, der er plads til så mange forskellige øh, stilarter hmm. og måder at gøre det på, og, og, og man som... é uh, yeah. eh. bruger, hvis, hvis man kan sige det ord, eller som, som, som deltager, eller som en del af skateboarding, mm. selv kan finde sin egen vej inden i det. Mm. Hvis du har lyst til at øh, bare skate for dig selv sammen med nogle venner nede på en eller anden lokal kantsten, så mm. kan du gøre det. Hvis du har lyst til at være over i, i skateparken og skate derover og øh, filme nogle fede øh, Instagram-clips med dine venner, så kan du også gøre det. Mm. Eller noget helt tredje, eller begynde at skate konkurrencer, eller hvis man bare synes, det er fedt at øh, skate lidt en gang imellem, og så tage nogle fede af dem, som der skater, eller lave videokunst med nogle af dem, som der skater, eller whatever, mm. så er der plads til det. Så der, så der er så mange forskellige måder at være en del af kulturen på, øh, som ikke nødvendigvis bliver begrænset af, at noget er mainstream. Ligesom at hvis man i, i musik så selvfølgelig har noget, øh, noget, der er pop, mm. og så har man noget, der er fuldstændig underground. Men det, mm. stadig det kan, ikke kan være stadig være to forskellige pop. genre af, af hiphop, ja. og det kan stadig være, være, det kan stadig være super fedt. Pop. Ja, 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 bestemt. Selvfølgelig ja. kan det være god pop. Ja. Og selvfølgelig også mange af dem, som der er de bedste og de mest populære skater, og dem, som der bliver eksponeret allermest, de er der. Selvfølgelig er de super dygtige de mm. kan der et eller andet. Mm. Men det er jo ikke ens betydning med, at alle skal synes, at det er det fedeste. Mm. Øhm, og det, det er der, hvor man ligesom er nået hen med, med, med skateboarding. Og skateboarding er blevet så moden, at der er så mange forskellige øh, dele af kulturen, øh, som man kan hvad hedder det, øh, blive fanget af og selv ligesom øh, mm. øh, gå ind i. Mm. Nice. Uh, jeg kommer til at spørge om noget nu nu mm. Og så noget fremtidsmæssigt yeah. Men lige inden jeg gør det Så, så læser jeg lige en quote op Som jeg synes var rigtig fed mm. Det var det her med at du siger at du kunne blive 10% bedre Hvis du styrketræner og passer sådan lidt mere på kroppen Men det er vel sådan lidt inden glæden for dig Du startede mm. med at løbe på skateboard For sjov og det, og det skal altid være sjov for dig ikke? Mm. Børnene de har jo heller ikke rundt til fodbold for at løbe rundt om banen. fordi de gør Det gør de jo kun, fordi træneren siger det. Mm, mm. Øh, de vil jo også bare hellere spille fodbold. Det, mm. det kender jeg rigtig godt til, lad mig sige det sådan. Jeg har de der fysiske ting, der er spillet. Mm. Øh, og det var en af de ting, der ligesom tiltrækker ved skateboarding. Det her med, at der ikke er en træner, og der er ikke nogen regler og mm. alt det her. Hvad hedder det? Kan du uddybe det lidt sådan der, i forhold til det, vi lige har snakket om? Fordi at... Ja. Mm. Nu er det jo lidt ældre citat, tror jeg. Det kan godt passe. Øh, men. Øh, fordi jeg er jo sådan set. Øh, sådan ud af nødvendighed. Mm. Begyndt at gå mere ind i den fysiske træning. Men det er, en det lidt er jo den slags, fysiske aspekt end, af alder end, ja, og præcis, alle præcis. Den ja. har du fanget lige præcis ja. der. Hvorfor jeg siger det. Ja. Men, men ideen bag det, jeg siger der. Jamen det er jo. Og det tror jeg også, det er det, der er mange, som der bliver grebet af ved at stå på skateboard. Det er. Og det har det altid været. Det samme som det her, jeg vil sige, er en, ligesom en on-demand mentalitet, som alle unge mennesker, der er født efter år 2000, har printet mm. ind i deres hoved. De kan få deres nyheder, når de vil. De kan gå på Facebook, når de vil. De kan lave deres lektier, når de vil. Lige før at de næsten kan gå i skole, når de vil. Men de kan i hvert fald dyrke også deres idræt, når de vil. I form af skateboarding osv. Mm. Så de er ikke begrænset af alle de her ting. Mm. Nu er jeg lidt ældre end dig, men, men hvad hedder det? Øh, altså, der var jo, det var jo TV-avisen mm. og sportslørdag osv., og så sådan nogle ting. Da, da jeg var ung, hvor at der var nogle bestemte tidspunkter, hvor at for at få noget bestemt information, om det var nyheder eller ø, alle mulige andre ting, eller gå til fodbold, så skulle du gøre det på nogle bestemte tidspunkter. Mm. Du skulle ind i nogle kasser og ind i nogle rammer, som ikke var, var fleksible. Og det der med at have skateboarding som et, et helt frit univers, hvor du kan gøre præcis, hvad du vil. Og utrygt, lidt, lidt ligesom lidt Lidt ligesom, ligesom internettet vi har måske også the dark web i skateboarding. <laughs> ja, ja, ja. Eller <laughs> altså, hvad så du har Altså det er ligesom, at du har et helt univers af, ja. af ting, som du kan, du kan engage ind i, og du kan selv finde ud af, hvad det mm. er for nogle øh, ting, du synes, der er interessant. Hvornår du synes, de er interessante. Hvad du vil have tilbage ud af skateboarding. Mm. Hvad er det, der Gør dig glad ved at, øh, at stå på skateboard. Øhm, og så øh, også de her fællesskaber, mm. som, som, øh, som skateboarding også rummer, hvor mange, som der står på skateboard, sikkert højst sandsynligt synes, det er fedt at stå på skateboard, og, og bliver inspireret af det, og udfordret, og alle de andre ting. Men de er lige så meget på skate, et, et skatespot, eller en skateboardbane, eller whatever, for at være en del af et venskab og et miljø sammen med nogle andre mennesker. Yeah. Øhm, og, øh, og hele det der on-demand, som yeah. jeg godt kan lide at kalde det, yeah. den mentalitet, den har skateboarding omfavnet yeah. since day one. Altså. Øhm, og det er en af grunden til, at jeg tror, at det er så populært, og, og, og hvorfor at øh, der er mange unge mennesker i dag, som bliver grebet af især skateboarding frem for... Alt muligt andet Traditionel foreningssport Eller andre aktiviteter mm -hmm. som, er, som er sådan meget mere øh, i, i Har nogle faste rammer mm. Vi talte lidt om det tidligere Så jeg bare slå med Jeg skrev sådan konkurrence noget her, ikke? Tror du der er mange Som er til konkurrence med skateboarding Hvor at de er der, men de føler ikke, at det er konkurrence, og de hygger sig bare med og så ser vi, hvad der sker. Mm. Fordi det, det ser man jo ikke i andre sportsgrene. Der træner folk op. For eksempel, lad os antage et kampsport. Mm. Nogle mennesker træner op, altså helt seriøst, et år. For mm. én for Én kamp. Ja, for én én kamp. Ja. Okay? Vi spiller fodbold hver uge, træner hver dag, hvis vi tager fodbold. Ja. Men alt er konkurrencegivet. Mm. Det handler om konkurrence, det handler om point, det handler om sejr, det handler om det her. Men... Er der så, i, tror du så i, i, i skateboarding, den der med at, okay nu gør vi det bare, den her konkurrence eller den her X Games, eller den her, hvad er det folk nu yeah. tager til, men at der er mange af dem, der sådan lidt, vi chiller bare, vi hygger os, bare ser hvad der sker. Ja, Fordi det, det synes jeg ikke det, rigtigt, der det, findes så mig i andre sport Nej, og det, men det er der 100% ja. øh, Og jeg er selv en af dem Jeg har lige kommet hjem i tirsdags fra, ja. fra Texas, hvor jeg var over at skete En øh, konkurrence derovre Var, jeg, var derovre i halvanden i uge og, og, og være en del af en Det vil kalde et skateboard jam altså mm. på en, Det var på en vøderampe, Men det var sådan En meget åbent format Hvor mm. der sådan jamen vi skater en masse mennesker, rampen er åben, der bliver givet nogle præmier ud, øh, og der er sådan noget tricks for cash, kalder, mm -hmm. øh, kalder man det, hvor man sådan bare skater og laver nogle tricks, og så får man lidt penge, og så er der måske en vinder øh, af session eller et eller andet den stil. Øh, og på den måde, der kan man sige, at jeg tog til Texas til den her, konkurrence. Nu har jeg godseøjne op til, til, dem, der ikke kigger med på, på YouTube. <laughs> Hvad hedder det? Men den her konkurrence, den tror jeg over til, fordi jeg havde lyst til at være en del af noget socialt. Huh? Meget mere end fordi, at jeg havde... Altså, selvfølgelig er det også øh, spændende for mine sponsorer. Jeg kommer over og viser flader. Jeg vil selvfølgelig også gerne skete og prøve nogle nye ting og okay. så videre, så videre. Ja, og, og vinde og alle de her ting. Men, men det er jo ikke det, der var formålet i, at jeg, jeg jeg tog hen til den konkurrence. Jeg trænede ikke op imod den konkurrence, eller tænkte sådan, åh, nu skal jeg bare derover og jorde med alle sammen, eller sådan noget. Jeg tog det over for at være en, for at være en del af et fællesskab. Øh, og, og på den måde, samtidig selvfølgelig også, vise mig og min skateboarding frem, og forhåbentlig inspirere en masse mennesker, og vise, hvad jeg kan. Øh, og, og, og sådan, så på den måde, så tilbage til det spørgsmål er der rigtig mange, som vil have den, den tilgang til det. Og hvis man sidder derude øh, og tænker, og oh, det lyder er da meget sjovt og meget spændende. Vi har jo her i København den, ligesom, den allerstørste fejring af skateboarding, vil jeg mene, øh, som hedder Copenhagen Open, som, som foregår øh, hvert år, som, hvor man har nogle af verdens bedste skater, der kommer til landet, øh, hvad hedder det og, og, og skater og fester, og øh, er en del af en kæmpe fest. Uh, som, som selvfølgelig er omkranset af skateboarding, som, som løber over uh, flere dage, uh, en, en slags festival, ude i gaderne og alle mulige forskellige steder rundt omkring København. Uh, så hvis man lyst til at opleve og finde ud af, hvad det er, så prøv at holde øje med, med Copenhagen Open, og finde ud af, hvornår det foregår, og komme ud og snuse lidt til det måske. Ja. Hvad hedder det? Fordi det er, det er et ret spændende miljø, og der kommer folk fra hele verden her til landet. Mm. Uh, bare for at ske og for at og hygge mm. sig, og det er ikke de kommer ikke for at skulle vinde en konkurrence eller eller klare eller noget og du kan stå skulder om skulder med nogle af verdens bedste og det er bare sådan ja skål, du kan ja, ikke okay, eller, eller. eller et eller andet og det det er en ret øh, unik øh, oplevelse det, er jo, det vil du aldrig du vil aldrig tage til en eller anden tennis turnering, Umuligt. som fuldstændig anonym, <laughs> og lige pludselig står du uh, med Djokovic, Roger Federer, ja, ja. eller en eller anden, og bare er sådan, Nå, hey hvad så, Nå, okay vil nok, ja skål, wow, ja, var det, du dygtig, fed, fed baghånd, du lige lavede, eller et eller andet. Ikke? Ja. Altså, der kan man øhm, jo sige, at der ikke er arrogance, hvis vi tager tilbage til vores start snak i starten. Ja. Der er det jo det af det, der er det jo chill og dit og dat, mm -hmm vil du sige det der kom hængende om, du har allerede solgt den for mig, lad mig sige det sådan. Yeah. <laughs> altså det er med en gang tid, jeg er der. Yeah. Men øh, vil du sige, det er den mest kommersielle, mest autentiske oplevelse, du kan få? Eller hvis jeg nu skulle ud og ligesom opleve dansk skatekultur, der, hvor jeg skulle ind og mærke, det, du hvor kornen er den. For den er jo ikke, yeah. ser jo ikke ud sådan, som den gør i 2021, som den gjorde i 90'erne. Nej. Hvor vil jeg skulle tage hen, og vil jeg overhovedet sådan der, du ved, blive, du ved, så imod med åbne arme, ah, og, eller vil de bare tænke, hvad laver du her, eller eller andet. Altså hvis jeg skulle kunne mærke det, vil kun, kun no, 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 jeg kunne mærke det meget til hænge Open? Ja, det tror jeg, Ja, bestemt. Men hvad så, hvis altså, jeg skal den... understikke dybere hernede og sige, okay, hvor er det her? Ja, men, men det, der, der tror jeg altså, og det er jo noget af det, som, som vi prøver at arbejde meget med på, ja. på min tegnestue igennem, det, det arbejde, jeg også laver med mm -hmm. at øh, designe øh, øh, både skateparks, men også offentlige rum, som, mm -hmm. som kan hvad hedder det øh, øh, fagne øh, skateboarding. Men, men det, der er interessant, synes jeg, ved de her byrum, hvor øh, Folk skater, Drøde Plads på Nørrebro, Jarmers Plads, okay. eller uh, SCB Bank, eller uh, alle mulige andre skatespots, der er rundt omkring uh, i byen. Uh, hvad hedder det? Det det der med, at du kan på en eller anden måde komme som anonym, eller som ikke skater, eller hvad man skal sige, og beskue det lidt. Du kan komme og være en del af det. Og mm. der er noget, der er et miljø, som er spændende og fedt, og en masse mennesker, som skater, og har indtaget et eller andet byrum, og gjort det til deres, og gjort det til noget levende, noget aktivt, noget spændende. Noget, du kan få en oplevelse af, mm. bare at sidde og kigge på. Du kan være publikum og tilskuer. Mm. Og det kan du, ikke fordi jeg siger, at du skal sidde og stige på folk, der står på skateboard i 14 dage i træk, men det kan du, <laughs> det kan du ligesom sidde og på en eller anden måde blive en del af ja. over en længere periode, ja. hvis du kommer de steder, eksempelvis den røde plads, og så ja. sidder på en bænk og øh, drikker din fakskontor, eller hvad fanden du nu sidder Aha. og laver der, snakker med nogle drenge. På et eller andet tidspunkt kan du, bliver du, kommer du måske i kontakt med dem, som der også sker mm. Og der kommer en eller anden øh, åbenhed og et eller andet møde mellem nogle mennesker, hvor at du så kan gå ind og blive, blive inddraget i, i mm. det, som der rent faktisk foregår. Øh, og det vil jeg jo mene, det er den allermest autentiske oplevelse, mm. du kan få. Det er i det ægte byrum, hvor at skaterne færdes, og hvor de mm. skater, og du ligesom kan få færden af, hvad er det for et miljø Så de bedste er det, de... skater skater også der, eller skater ja, kunde, ja, som du ramper og alt det kun, hvis du er på øh, professionelle ramper? Nej, altså de bedste skater skater der, hvor der er godt at skate, det kan jo være overalt i et eller andet mm. byrum, jo. Det, der er jo nogle rygter om, at der er en, øh, jeg kender, øh, som har lavet øh, hvad den største skatebane i hele verden i, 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 i tostrup <laughs> Ja, ja. Den, den, længste, den længste. længste i hvert fald. Ja. Øh, det er jo ja. vildt. Ja, og, og det er det, også dig, der og, har designet den, ikke? Jo, vi har været med til at designe den sammen med, sammen med Kobe. Som er en af vores største arkitektvirksomheder herhjemme. Mm. De har øh, blandt andet tegnet øh, både Israels plads, som den ser ud nu, og øh, napor der. Ja. Øh, ja, alle mulige. Øh, har du været med til at lave den nye isrætsplads? Nej, nej, det har jeg ikke. Nå, jeg det er den, men okay, men, jeg tænker, men Det har de, i de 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 ja. de, de en kæmpe tegnestue, og øh, dem har vi været heldige at, at blive hyret ind under, som, som underrådgiver, og været med til at formgive wow. øh, den store bypark ude i Høje Tostrup, som er åbnet her for et par uger siden. Har det ikke været noget af det fedeste for dig i, jo, i livet? Ja, det, det har været rigtig spændende, helt sikkert. Hvad hedder det? Og det, der er spændende derude, det er jo, at som jeg siger, det, er en, det er en bypark, og der og der kommer til at øh, være nogle af de møder, som jeg lige snakkede om før, mm -hmm. hvor at du ligesom kan komme og være, være en, en, en del af noget, og øh, hvad hedder det? Ja, beskue det. Øh, At skateboarden ligesom bliver, bliver en levende del af, af byrummet, som, øh, som i det her tilfælde, hvor man har... har indtænkt skateboardingen som noget, noget positivt og noget aktiverende, mm. øh, noget som der skaber møder og, og alle mulige andre tryghed og alle mulige andre positive øh, øh, hvad skal man sige, aspekter i et byrum, øh, frem for at have kigget på, åh skateboard, det knaller bøller, det hash, det graffiti, de skal mm. ned bag sportshallen, ind bag den, ned i den der skumle hjørne der, der kan de få lov til at bygge en skaterampe dernede i hjørnet. Okay. Nej, man har taget skateboarding og puttet det forrest, ja. centralt i managen, eller i den her bypark, eller hvad vi skal kalde det. Mm. Æm, så det har ja. været super spændende at være med til at skabe øh, sådan et byrum. Så, så er det jo et, så super stolt, og så er det jo et lejeanlæg samtidig, så det er samtidig med til at klimasikre området øh, okay. i form af hvad hedder det, vandafledning og skybrud og alle sådan nogle ting. Så, så der er rigtig mange... Øh, to for en. Ja, præcis. <laughs> øh, fedt, du selv siger det. Jeg <laughs> er <siger> fri for at <laughs> og, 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 selv gøre det, men hvad hedder det? Øh, ja, der er rigtig mange positive ja. øh, hvad hedder det, øh, øh, det øh, ting i det, i, det, øh, det hvad det, i det projekt, og så 1.400 øh, helt nye boliger, som kommer til at ligge lige op af, nyt rødhus også, og så videre. Så det er et kæmpe projekt, og noget af det, som jeg synes er rigtig, rigtig spændende, og den, en af, et af de tegn for mig, som siger, at skateboarding er på vej til at blive rigtig, Anerkendt, anerkendt, eller hvad man skal ja, sige, at ja, ja. og, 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 og blive mere mainstream, og, og, og være, og være en, en naturlig del af vores, øh, af vores dagligdag, og vores kultur, og vores gadebillede. Ligesom at der er et boldbord, og øh, alle mulige tusindvis mm. af steder rundt omkring i byen, øh, eller i landet, eller du ved ikke, og basketball, og alle mulige andre aktiviteter, som vi, som vi er vant til at se til daglig. Mm. Øhm. Jeg tror, der er super mange mennesker, som er sådan ret interesseret i, hvad du laver nu. Mm. Selvfølgelig skater du og laver de her ting med brands, og du har stadig dit navn inden for skateren. Det vil du have altid, fordi du, du, er en legende inden for det og sådan mm. noget. Men du laver lidt det her med det her arkitektfirma. Hvad laver du ellers? Fordi jeg har også set den her tror jeg, med lost og du... Ja. Ja, men altså... Øh, jeg prøver jo sådan altid at finde nye projekter og sådan nye ting, som yeah. jeg sådan bliver grebet af, eller som jeg synes er inspirerende, eller ting, som jeg gerne vil. Og det er typisk selvfølgelig gennem min karriere, har det været meget skateboard-ting, som jeg har grebet omkring, men der har også, der er også været forskellige andre ting, hvor jeg sådan har du ved, givet et skud med, med alle mulige forskellige ting. Øhm, så ja, tegnestuen øh, hvad hedder det, øh, og, og design af byrum og skateparks og så videre, tager, tager rigtig meget af min tid nu. Øh, og det er også en, øh, det er en, det er en meget sjov og spændende måde, også at kunne op i hovedet stadigvæk, kunne skate og kunne, kunne lave en masse ting, og fantasier og så videre. Øh, Tænke på en masse trick og mine favoritskater og sådan noget. Så på en eller anden måde kan jeg stadigvæk skate og være inspireret af det, uden rent fysisk at skulle yeah. gøre det. Det synes jeg, det, det er ret interessant yeah. og, og, og ret fedt at kunne, kunne formgive nogle ting. Og så er det jo selvfølgelig også fedt at kunne Giv nogle ting videre, efterlade nogle, nogle ting bag sig, som andre folk kan, kan have glæde af. Øhm, men jeg ja, ud af det, som, som du selv øh, sagde, så, øh, så har jeg sammen med to af mine kammerater, er vi er i gang med at starte, at starte et lille tøjfirma op, eller tre af mine kammerater faktisk. Mm -hmm. Hvad hedder det? Noget, der hedder Lustful, som bare som vi har haft lidt op at køre en gang før, og, og lukket det lidt ned, fordi der var ikke rigtig så mange af os, der havde tid og så, videre, og så nu tænker vi lidt, nu prøver vi at give det et lille skud igen, og det, det bliver super fedt, og vi har en masse gode idéer og, og fede, sjove ting. Hvad hedder det? Men udover det, så er det blevet utroligt grebet at, at tage bedre mm. øh, fotos øh, her på det sidste. Og det er sådan, det har været sådan meget, meget bredt. det startede med, at jeg købte et kamera, og sådan, ja, så skød lidt skateboarding. Og sådan, Jeg købte det faktisk sådan i arbejdsmæssig regi, fordi jeg skulle have noget til at ligesom, tage billeder af vores nye skateparks osv. Så videre. men sådan, jeg har altid godt kunne lide sådan, at på en eller anden måde bare sådan, arbejde med forskellige sådan, kompositioner af, af, af bøder øh, og det kan være sådan jeg kan godt lide sådan at skyde sådan nogle meget, sådan meget simple ting det kan bare være en bygning eller sådan et eller andet mm. men bare sådan at skabe et eller andet øh, lidt, lidt kunstnerisk mm. øh, sådan mere end det der med at, øh, at fange mennesker og øjeblikke osv og øh, der kan jeg godt lide sådan, det, det behøver sikkert at, at have den dybere mening for mig men det der med måske bare sådan at lave et eller andet Øh, skulpturelt eller mere sådan kunstnerisk. Det kan jeg meget lide. Øh, og så er det så blevet til, øh, hvad hedder det, at jeg har så købt nogle analogkameraer og begyndt at skyde meget med dem. Øh, og, øh, og, det, altså det er sådan en ting, som jeg sådan stille og roligt sådan arbejder lidt med, men synes, det bliver mere og mere spændende, øh, om det bliver til noget. Yeah. Øh, sådan, karrieremæssigt, eller sådan et eller andet, eller noget, hvor jeg gerne vil lave nogle udstillinger, eller mm. hvad fanden det nu kan være, mm. uh, kunst på den ene eller den anden måde, uh, det har jeg ikke sådan over, overvejet lige nu, men, men lige nu jeg har jeg det sådan lidt, at jeg sådan bare, nu samler jeg bare sådan sammen, mm. nu, er, nu vil jeg bare gerne sådan gøre de her ting, og så kan det være, at man lige pludselig sidder på en, en masse materiale, eller hvad man skal sige, som man... man på et eller andet tidspunkt måske bliver inspireret øh, til at lave et eller andet ud af øh, og, og vise frem på en eller anden måde mm. øhm, det er i hvert fald spændende at, øh, at, at få lov til at arbejde kreativt øh, på, på, på den måde øhm, så ja, så det er sådan lidt, øh, det, er sådan lidt det, der, det der foregår lige nu jeg har ikke sådan, som jeg var lidt inde på før, jeg har ikke, så plejer jeg sådan at have sådan nogle mål, eller sådan nogle ting, som jeg sådan, og det er det her, jeg gerne vil lige nu, om det kan være en, det kan være en ny videopart, eller øh, lave et interview til et magasin, eller og jeg skal klare mig godt i den her konkurrence, træne op til OL, eller jeg skal komme i god fysisk form, eller øh, jeg vil gerne prøve at, komme ud og bestige eller en bjerg, og så får jeg en eller anden mission i hovedet og jeg siger, nu skal jeg fucking gøre det her mm. så det har jeg sådan, efter OL som sådan efterhånden er nogle måneder siden nu der har jeg ikke sådan rigtig fundet det her sådan, lige præcis det mm. her, det vil jeg lige nu eller det, det bliver sådan den næste er det et sådan... fedt sted at være, eller er det ikke så fedt? jo, jo, jeg synes, jeg synes det jeg synes, det, jeg synes det, det, det er meget rart nu sådan bare sådan lige at jeg får lov til lige at falde lidt ned, også fordi ja, hele det her OL-projekt, det trak også lidt ud. Ikke? Mm. Det var, der var corona, og så var, du ved, vi startede med at træne op til det, og så kom der corona, og så var der kæmpe hul, hvor man ligesom sådan lagde det på... på på gulvet igen, og jeg gik og lavede nogle andre ting, og så lige så kom det på banen igen, Nå, okay, så træner vi op igen, og så, så blev det til noget, der var selvfølgelig super spændende og, og, og inspirerende, og, og noget, som jeg er super glad for at have været en del af, og, og stolt og, og sjovt og alt muligt. Øh, men så, så bagefter, så var det også bare sådan, jeg kunne, jeg kunne godt mærke, at sådan, jeg havde faktisk bare brug for sådan at, at, at bare få lov til at, sådan, mm -hmm. at falde ned, mm -hmm. altså uden, uden at der egentlig uh, skulle ske så meget. Gå og, og, og slappe lidt af, og jeg synes også, det på en eller anden måde har været velfortjent. Altså, fordi jeg, ja, altså. jeg, det var alligevel... Uh, Øh, ja, over et halvt år, men hvor jeg gik og, og fokuserede og øh, ikke drak alkohol og tænkte meget over min fysik og arbejdede på den og mm. mentalt og skedet så meget jeg kunne. og Jeg øh, altså, har nok sketet mere det sidste øh, halve til hele år. Øh, har jeg har sket meget mere end jeg har gjort øh, sådan for to, tre, fire, fem år siden. Eller sådan noget, mm. øh, fordi der var det her nye ligesom, øh, fokus. og og noget som jeg gerne vil Klar. Um, så. Men uh, lige sådan Hvad der ellers ligger sådan på horisonten Og fremadrettet mål for der er sådan, der er lidt ja, på rejsen Der er sådan lidt, uh, lidt på barbunden lige nu okay. uh, Men det er, også, det er jo også en fin uh, position At være i, jeg er okay. i hvert fald bare glad for mit liv Og jeg føler mig super uh, Som jeg sagde før Også heldig og blæst Som man ja. siger Altså ja, over, ja, ja. hvor jeg er i dag, jeg er super glad Jeg har sunde, raske, næsten voksne børn ikke? Og, uh, Eller den ene er faktisk voksen, men, men ja, altså, så, så der, jeg er super glad. absolut Det er godt at høre. <laughs> jeg, vi, jeg, jeg er... synes, jeg hviler meget for tiden sådan i godt. mig selv. Det er super glad for. Jeg tror, det er grunden til, at jeg også spørger dig, det er fordi på afslutningen på en eller anden underlig måde, så får jeg altid drejet ind på det her med, at grund til at rejsen, podcasten hedder rejsen, det var faktisk mm. fordi, at man skal huske, at rejsen er lige så vigtig som målet. Mm. Og når man har været meget målrettet, så kan man godt blive lidt stresset og sådan noget. Så det er bare rart at høre dig sige sådan, hey, på her, jeg er i nuet, jeg er i rejsen, jeg mm. Det, var, det er lige så vigtigt som, som det mål, jeg har. Og måske lige nu har jeg ikke de vildeste mål. Måske har du selvfølgelig nogle delmål og sådan noget, mm. men bare rart at være nu. Så det var bare derfor, jeg er lidt snigerende læg den ind, ikke? så men, den passer til podcasten. Jo, jo, men man kan jo også sagtens være på en rejse, uden at, uden at have et mål, som du siger. Men selvfølgelig, ikke? ja. kan ja. sagtens bare tage i verden, bare for at opleve den, og det, siger, det er det, jeg har gjort i mange år. Præcis. Uden ligesom, og, sådan uh, at, og der er det også derfor, at der, der, man med det, lever mest, hvis man skal tage hos Andersen, ikke? Jo, ja. at rejse er at leve. Er det ikke det, han siger? Eller er det en anden okay. en, der har sagt det? Er det der? Ja, jeg skulle lige tjekke min integrationskarakter her, ikke? fordi jeg får 12 på integrationsskalaen. Okay, ja. Hvad Hvad Tusind tak en uh, for, uh, for at give dig din tid Og invitere ja, mig ja. hjem til dig Det ja. er alligevel en ting som er lidt ekstra med At invitere mm. nogen Som man ikke kender hjem hos en ja, Så ja. det sætter jeg rigtig stor pris på jeg håber at alle der har lyttet med i dag Forstår Hvor vildt det her er og det var et ja. fedt afsnit Der var meget til at inspirere Og hele din historie Og ja, prøv høre, Jeg synes det har, været, det har været rigtig lærerigt Det er en af de her afsnit jeg hører igen Ja Selvom jeg har været i det ja. Fordi når man hører det igen Så, det sådan, så, så fanger man lige nogle bedre ting ja. For nogle gange er jeg allerede i posten Når jeg laver det Ja, ja det er klart du... Forhåbentlig er der nogle lytter Som også øh, hører med flere gange øh, I træk øh, Hvad vil du sige øh, til dem på falderæbet? Nå men altså De skal bare Man skal, man skal gå for den ja. og Man skal huske at nyde livet mm. øh, Og ja Gøre de ting som man brænder for mm. det, det synes jeg Det, det er det allervigtigste Alle halla Ja you <laughs>